Hey guys, it is time for some Battlefield 5, baby! Battlefield 5! And I have been waiting for this game for a long time, but I did not want to pay up about $150 in order to get the premium access thingy. So today I just forked over in the $5 to $6 for just the basic Origin access, and this is what we get, man. This is what we get. But so we have 10 hours of good fun. But firstly, I think I'm gonna have to adjust the audio, because when the guys log on, I will not be able to hear a fucking thing they say if the sound is about as loud as it usually is in these games. So I think we got it now, though. And we are running on ultra settings and stuff like that. And of course, we are all only running at 1080. So that's why we can run it on ultra. Okay, so my company, what has been unlocked here? I did play one game earlier just to get the feel of it. Once the game starts, I'm gonna have to take a look at where the placement for chat and the webcam window is, because I didn't actually look at that while playing, so we'll have to look at it. But we can replace the Sten with this one. Okay, it has a lot faster fire rate, but its accuracy and control is way off. And fewer bullets, so I'm gonna stick with the Sten here. Yep, definitely gonna stick with the Sten. Okay, we have some specialization here. Okay, oh well. Let's, can we get another iron sight? I'm not particularly fond of that one. Let's try this one out for a size. It's only one. This one. Yeah, well, let's try this one out, because I don't really like the stock one. So let's try this. And we got, hopefully got, Insane, aka Daniel, incoming. And also, Snake, aka Eilif, inbound, so we can almost have a full crew. Good. Okay, let's join in on some conquest fun here. Finding game. Oh, which reminds me, I need to have this highlight thing turned on here, because we are gonna get so many good clips tonight, man. Well, probably not, to be honest. But we'll see, we'll see, we'll see. Let's fucking do this. And when I did the test run, I was rocking a solid 60 frames per second. Let's hope it keeps up with that. And okay, we've completed the dailies for that, so actually let's give assault a try here. Roll that. Whoa. Okay. Okay. Push that count. Oh, there we go. Countdown's there. Wow. Okay. Watch out! Danger there! What's the orders, Sergeant? Give some orders, dude! Come on, man! Give the flip an order! Okay. I think this weather is taking a toll on my frame rate. Okay, so this one. On you, Sergeant. Flipping hell up, dude.
Oh, yes. Might have a tank up here. Nope. Let's not do that. Let's not do that, huh? Whoa, shit. It's a new squad leader due to years. Get me? Nope, you can't. Everywhere. You were flippin' sniped, dude. You were sniped. Okay, so let's spawn here and try and go for E. Come on, capture the objective. Useful in oh no. I hear you, Schneiber. Even though it says I have whoa. Say that I have full 60 frames. It doesn't feel like it, like at all. Fuck you, boy. No, thank you. Okay, which the there. Let's build some fortifications, baby. There we go. Yes, son. Whoa. Yeah, we are taking some massive hits right now. Come on, man. Come on, man. Get up, get up, get up, get up, get up, get up, get up. Ah! Damn it, I saw you. Fucking saw you. Oh, oh. Look alive! Danger! Over there! Whoa! Shit. What?! How the fuck? How the hell could he get an angle on me? That makes... no sense whatsoever. Can I get him? Can I get him? Let's quickly grab another one of those. Oh, I wouldn't have it. Fair enough. Some more ammo. Easy, I'll help you. Come on. Oh, this is so slow. Oh shit, we lost E. Fuck. Solve one, baby. Saw you. Ah, shit.
Oh, come Hilfe. We've lost objective Able. Ah, 2-1. Ugh. We need some more kills, man. We need some more kills. There we go, baby. There we go. You are the fucking man. What? No. Ah, okay. You're sitting over there, you little scumbag. Okay. Alright. Fuck is that? Okay, no way. Just trying to figure out here how the hell to assignments. Okay, damage 5 enemies with the grenade launcher gadget. Okay. 3 enemies with the sticky dynamite gadget. Okay. Okay, let's spawn here. Explosive set, watch it! Nope. Oh no. Shit. Oh! Ho-ho! Nice! Sure to save that. Oh, what the fuck? We have lost objective Charlie. No! Oh my god. Come on. Ooh, I'm fucking dying here, nice. Medic! Blood! Everywhere! Fucking hell! Oh god. Yeah, this is not gonna happen. That shit is not gonna happen. Okay, let me quickly do something about this bad boy here. What? Custom reveal settings, yes. Let's try one where we just go for high, huh? There we go. Objective dog has been lost. Now, is it saved? I wonder. Yes, it is. Okay, good, good. Let's try it with just on high here, because the other thing... did it not work? Why can't I... Come on, grab. Yes, come on. Thank you. Wow, this aim is sure shite, man. Last one there, okay. Just go in the water here, come on. It's probably a bad idea. Move! Come on. Okay.
Go away, go away, go away. Oh no, oh no, oh no. Oh no. There we go, there we go, there we go. Come on, give me the ammo. Soldiers, objective Baker has been lost. That is fully upgraded over there, that's nice. Oh shit. That's up there. Thank you. Well done, we've taken objective easy. Can we build anything here? No, we cannot. We cannot. So good. Yeah, I think the chat would be just fine over there. Not much use right now, but... Oh, no, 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 no. Ah, of course. Right when I'm looking at the other side there, that's a bad thing. Come on. Do I have anybody in here? Really? Come on, man. Hells yeah, boy. You got it. You got it. You the man. Fucking man. Shit, let's have a defend here. See if they fix this fucking thing, because they are surely not working at all in the beta. Didn't get anything for actually defending the target you set. Quickly try and go upstairs. Ah, crap! Hell yeah, you're standing right over there, you help little bastard. Help me, someone! You gotta help me! Stand by near my... What are you? Are you a medic? They stunned me! I need a medic! Ah, no. Yeah, nope. That is a tank. Let's try this one out. No, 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 no. Oh my god. Hit the wrong fucking button. I'm dying! Please! I need help! I think we're just gonna bleed out here. That did not help us much. Recon damage spot for okay. Let's continue with assault for a bit here. Can we? No, we cannot. We can spawn D though. Oh, actually got one. Nice. Clip there.
Whoa, shit. Go back and grab something, guys. This is fucking bad. This is very bad. Okay, that was not a dude. Relief from us! Oh, shit. Oof. You dick, Camber. Come on, where are so many people in here? It's gotta be somebody that's a medic, huh? Just one medic. Give me a medic. Help me, someone. You gotta help me. Medic. Guess no medics were had. Fuck it, let's spawn there. Shit. You're already dead. That's a shame. Objective dock has been lost. What the fuck are you doing? That was definitely a sniper. Guess we're not going that one then. Okay, courtyard this way. I'm gonna die. I'm going down. If I can get this one now. Okay, do I already have it or what? Yes, I do. Yes, I do. Let's go. Let's go. The fuck is the ammo? That's over there. It's been a while. Go. Good show. Objective Charlie is ours. Come on, come on. Yep. Whoa! Fuck me. Where? I'm fucking dying here! Where was he? You that little fucker right there. I'm dying! I think you might Please, be. I need help! Fuck it. Nobody's coming. Nobody's coming for me! Window. Oh, ho, ho.
fuck? I think I had it anymore. Out. Oh no. No, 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 no. Why did I stand there? I fucking saw the damn thing. Oh no. I'm wounded. Medic. No. No, no. No, no. What? How is that not a hit? What? Nope. Okay. Shit. Ah, 8 and 9. Come on, sucker. Okay. The fuck? Don't know what happened there. Ouch. That is some nasty ass shit. Okay. Let's see what you got, boy. Let's do this. Dude. What are we doing, Sergeant? God. My aim! My aim! Come on, come on, come on, don't die. Yes, there we go. Hopefully we'll put out the win here. Spawn here. Oh shit! Fuck. We have almost got it. Don't let up. Oh no. Oh no! No! Shit. Oops. I'm fucking dying here! Medic! Ducky bastardo! Would you just flip and die? No, of course he's from the other side. God damn. Oh, shit. What?
That was pretty weird. Pretty weird. Let me have the overview here. Okay, we're moving towards A. Yeah, boy. Oh. Huh. Of course. God damn it. Got it. Objective Charlie is ours. Let's take it out. There we go. Was that the first win? Booyah! Win, motherfucker! Okay, so 13 to 14, not really epic, but don't even know what squad we were, to be honest. Didn't even notice. At least I got some level up. Ooh, incendiary grenades. Nice. Sold orders. Ooh. Okay. That was a lot of stuff, yeah. Okay. Got a message incoming here. Get here. Right, we got Eilif not that far away here. So, whoa, shit. Should be good. What did we get? Did we get anything for it? Well, we're definitely not using, No. And we're not using that anymore. What the fuck? What? Well, that's not annoying. Capture and hold the objective as many as possible. The fuck is that I'm gonna be? Oh yeah. Some fortifications here. What the fuck? What the fuck you doing, bro? Oh, that's not annoying. Why is there no okay, so building these fortifications doesn't do a lot anymore. Fucker up here. And that's the fuck? Wait, what? Where the hell is it?
There we go. This one I like. Come on. No, don't want fucking console up. Oh, I already had one. Okay. We've lost objective Anton. Fully fortifying here. Doing the sick combo. And also, nobody's fucking here. Fuck is the ammo station? Oh, that's out there, okay. Oh! Oh ho ho! No! Shit. Oh, this sucks. We are losing objective Beta. Yeah, of course we are. Because nobody's fucking there. Okay, guys. Granada! Oof. Oh shit. Oh ho! Aw! Wasn't it a fucking kill? Fuck. Run, run, run! God damn it! Oof. Shit. Yeah, I'm gonna go around here. Good job! Objective Anton Yep. Oh shit. Ah, crap. Come on. Ouchies. Yeah, okay. Yeah, let's just bleed out. That's not gonna happen. It's not gonna happen. Yeah. Maybe try and focus on something else, guys. Seid wachsam. Seht ihr das? Come on. Get the fuck up. Yay. God damn it. Granada! What do we have? Anything here? Up? Oh no! Come on. Oh, let's fortify this shit. Come on. Take it for fucking ever. Sure what the fuck I'm doing right now.
get this one up and running. Come on, come on. Yeah, boy. Go. Ours, that's nice. That's good, that's good. 200 meters, 100 meters, what do we got? Okay. Guess we want D then, huh? Shit. Make it into that in time. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Come on. Ah! So fucking dumb. Gotta have a fucking medic here, come on. Ah, god damn it, you're far away. Come on, guys. Come on. Really? Damn it. That was a waste of health. Let me quickly just adjust that bad boy there. Okay, let's. Oh no. Okay, let's bring you. Now we're just losing everything I want. This is actually a fucking cool map. Oh! Oof. Where were you? You were going somewhere else. Yeah. Come on, Mark. Come on. Or Marf. Marf. Marf! Oh, shit. Ah. Shit. That was not good. That was not good at all. Start here and regroup on A. Someone's looking here. Come on, dude. Was jetzt für wen? The fucking order. Thank you. Scout right now. Fuck you. Little bastardo. Thank you. And I have that. That's good. Thank you.
investigation here. Combo. Good. Whoa, okay. Okay, we can go up. Shit. Two guys in gunner. Two guys. Oh no! Crap. Anybody? Anybody? No! Come on, man. Let's just spawn on this dude. Oh, okay. That's a pretty bad idea. Ah, Sturmgewehr. Yeah, I'm not gonna wait for a revive here, because that's not gonna go well, like, at all. Of course you were standing there. God damn it. Yes, he's dead. He's dead. You can get me. Or not. No. No. Okay. Yeah. Shit, that was not gonna happen. Deploy overview. Ooh, this is not gonna go. I'm gonna quickly spawn on E. Well, at least I thought I was gonna spawn on E. Of course we can. It's gonna get a fucking nasty multi-kill if they throw something down here. That's good, that's good, that's good, boys. Good one, boys. Fuck.
me. Damn it. Should have been a hint the second one. Yeah, that was a bad idea. Fuck! I should have looked around first. God damn it. No. We are definitely a goner. Fuck it. Let's quickly, on to the theater. What? From where? From fucking where? Okay, let's just bleed out. That's not gonna do us any good. Come on, stay safe. Stay safe, god damn it. Thank you. No, don't get stuck on debris, goddammit. Shit. We have taken objective. Come on. Goddammit. See you, motherfucker. No! God, you are sitting there, you freaking douchebag. Damn it, yeah, we're losing. You're laying there as well. Yeah, it's gone. Shit. Sneak cab, up. Oh no! God damn it!
One of you guys can make it over here. One of you guys can make it over here. Come on. Come on. Thank you. Ah, come on. Oh well, at least I'm positive. 6 seconds, damn it. I am dying too much. I'm dying too much. Shit. Oh, that was lucky. That was lucky. Thanks, man. I got you. Oh, oh, fuck. Okay, I have nothing. Jesus fucking Christ. No, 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 no. Okay. Hi, Thomas. Hello. Hvad så også, mand? Jo, fik er du klar? Ja, ja, mand. Jeg er lige i gang med at tabe en runde af Conquest. Der, vi har 180 tilbage, de har 234, så... Så kan deltage i spillet, så håber vi på, at det fungerer bedre, det der squat eller noget. Ja, altså, det kan ikke være værre, kan man sige. Jeg tror jeg simpelthen ikke på, det kan. Jeg spillede det lige nogle timer i streg her i går aftes, der fungerede det faktisk meget godt. Jeg har heller ikke... ikke oplevet noget ballade med det endnu. Oh my god, man, min anus. Måske loading-tiden er lidt, lidt høje, men ellers så... Fail. Join squad. Altså, vi er ellers kun fire, men kan der være fem, kan man ikke? Irriterende er det ikke, altså... Hov, nu fik jeg stændt en white. Ja. Ah. Hvad? Og det, så siger den lige pludselig, at jeg er kicked fra mit squad, men jeg er stadig i mit squad. What? Åh, oh, nej. Ah, jeg er stadigvæk i mit squad. Jeg declined bare din invite. Åh, oh, det var godt. Nå, jo. Jeg står i kø. Nej. Jeg har, ellers så hopper jeg bare ud, hvis ikke du når at komme ind inden den her runde færdig. Så, så vi kan starte forfra. Pis, man. Når lige jeg får mig et kill, så brænder jeg ihjel. Det er lidt lige. Jeg havde ellers sat det op som sådan en engelsk stream, men der er ikke så mange, der kigger. Jeg tror, der er for mange, der streamer Battlefield i PT. Af de store, tunge drenge. Så døde jeg. Okay, jeg er 16-14 lige nu. Så det er da mest positivt. Jeg synes også, det der squat spawn, det fungerer lidt bedre i den her omgang. Sådan i umiddelbart. Ja. Altså, det, jeg synes, det virker sådan lidt... Umiddelbart sådan, det der, der er lagt rigtig meget fokus på, at man skal bruge penge. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Shit, ej. Altså, jeg vil rigtig gerne have, at man skal købe nogle af de der currency, når det engang kommer, for man kan købe nogle af alle de der cosmetics og sådan noget. Ja. Det tror jeg rigtig gerne, de vil have, man gør. Også fordi nu er det jo gratis med, med altså, udvidelserne og kortene og sådan noget, ikke? Så jeg synes, de virker som meget høje priser i forhold til, hvor meget man tjente per match i betaen i hvert fald. Ja. Men der går lige nogle uger, inden det bliver unlocket. Det er ligesom i, ligesom i Call of Duty, hvor når alle har købt spillet, så lukker de op for det klammeste microtransaction bullshit. Soldiers, we have taken objective Anton.
jeg er ikke så tosset med det hele der, så det er det her, se det her. Ja. Køb det, gør dit, gør dat. Jeg vil blive stændsyg de der cirkler der blinker, når der er noget nyt. Nå, ja, sådan en. Nu er du unlocket det her. Ja, pissigt her. Sådan må der jo være. Du skal se det, forældre. Du skal se det. Du er bare 100% assault. Ja, jeg har prøvet at gå efter at få de der første daily objectives. Lige nu kører jeg rundt i... eller assignments, ikke? Altså lige nu kører jeg rundt i assaulten, men... De sværeste at få, det er dem, hvor man skal bruge sticky dynamite til at ramme noget. Den er ikke så god til at få. Jeg døde du ikke? Hå! Shit, mand. Oh! Fuck, mand. Når der er sådan en af de der V1 rockets, der lander der, så er det hele, det flimmer bare, mand. Ja, det er rimelig krævende. Hvis jeg har omkring de der 90-100 frames. Ja, altså jeg kører med solide 60, men jeg gik lige ind og satte det fra ultra ned til high på det hele. Fordi at når den regnede og sådan noget, så virkede det som om, at så mistede jeg lige lidt power. Ja. Jeg ved ikke, om jeg står på for. Min stod bare som standard på ultra, men det var sådan lige rigeligt, kunne jeg fornemme. Det der hjalp rigtig meget for mig, det var at sætte den op på 144 Hz. Ej, hvor meget ved jeg bare ikke mig, da jeg spillede med 60. Jeg kunne simpelthen ikke. Jeg tror, det er fordi, jeg har spillet med det så længe. Jeg spillede altså det. Ja. Ja, det er du helt sikkert. Ikke. Halløj, Teddy! Ja, det er længe siden. Jeg har ikke lige streamet det sidste par dage, men det vil jeg da gerne. Altså, ikke lige nu, mens jeg selv streamer, men altså vil jeg da gerne hjælpe dig med at sætte op til det. Min der står på auto i grafik. Ja, min stod også bare som sådan noget auto, men så har den bare fundet frem til, at det var ultra, der var min auto-indstilling. Og den kan jo også sagtens køre den, men det er lige snart, der så sker for meget, ikke? Ja. Nu stoppede du med at spille. Hvad? Du stoppede med at spille til. Ja, jeg skulle lige ud i Chief, og jeg skulle i køs nummer 3, det kommer ikke til at ske. Nej, det gør det ikke. Jeg skal bare lige ud i det der Chief og se, om den anbefaler noget andet. Det, jeg synes, jeg kan fornemme på Christian, at det der, hvad GeForce anbefaler, det er noget som er en at være skrald. Ja. Det er ikke det, der er den bedste opsætning i hvert fald. Så lad mig da komme igen. Jeg befaler i hvert fald noget højere grafik, end det jeg gør med. Ja. Det må være. Og ja, hvordan gik det til det? Men jeg tror ikke, hvor var det egentlig, der skrev, at han havde 30 frames. Ja, 30 til 40 frames, det var... kan jeg ikke leve med, det kan jeg godt sige. Så vil jeg hellere lade være. Ikke for at lyde hardcore, men altså... Total snob alligevel, det er... Må fandme være grænser for, hvor meget man skal lide. Jamen, jeg tror, det handler om, hvad man har været vant til. Fordi hvis man har været vant til at spille first person shooters på konsol, så får du bare ikke mere end 30 frames. Nå, det er det. Jeg synes virkelig, ens reaktionstid, den er ringe på de der 30.
Altså når du ser nogen, og du bevæger musen, du kunne bare fornemme, hvordan musen er langt under. Altså. Ja, jeg bevarer sig, altså. Ja. Ingen, det... Du spiller mod nogen, der så har 200 hertz eller et eller andet. Jeg synes bare ikke, man kan vinde i en one-on-one situation. Det er så meget bedre. Oh, no. Nej, mand. Men den har været gemt, vores beta. Ja. Den har sgu ikke gemt noget for mig. Altså, jeg startede ikke som level 0 på Assault, for eksempel. Er du sikker? Ja. Nå. Ja, det kan da godt være, at jeg gjorde, men jeg havde da min progression på våben og sådan noget, den har jeg fået lov at beholde. Nå ja, den har jeg da egentlig også noget af her. De der ting, man kan købe til et våben. Ej, mand, vi fucking tabte, mand. Men, de havde kun 4 tickets tilbage, da vi tabte. Fuck os, mand. Vi vandt ikke, men dem, der vandt det hele, har været med i 3 år. Ja, okay. Så er de nogle rutinerede rotter. End of round. Progression. Assignments. Ja. Jeg ved ikke, om vi skal... Nå, jeg er nok ind i det. Nej. Ups. Er du kommet ind i min, eller hvad? Ja, det tror jeg. Hvis ikke du er gået ud, så skal du nok bare blive i den. Ja, jeg har stadigvæk, og vi er umiddelbart kun 3 i mit squad lige nu, kan jeg se. Ja, jeg røg ind i Discord der også. Ja! Og nu virker den. Der er noget, der virker nu. Halleluja, mand. Halleluja. Og det er bare 3 gange Assault og Medic. Det er sikkert fint. Ja, det går bare. Altså, vi har ikke løbet konstant sammen, vil jeg så sige. Jeg bliver fucking aldrig færdig med den der... ...forpulede Assault-class-ting der. Og hvad man skulle prøve at være Recon, afhængig af hvad der er for den map. Der er et af dem, der er sådan en åben græsting, hvor der også er sådan en sådan noget rapsmark nærmest. Den ser fucking fed ud. Hvad fanden spiller vi nu? Jeg ved sgu ikke. Automatic deploy, ja. Jeg prøver lige at køre scout på den her. Jeg tror lige, jeg hopper i den tank, der er vores teammate, den har, ved jeg. Nå, det er bare capture. Ja, det er bare... Nå ja, vi starter sgu da. Hvorfor har vi alle fra start af? Nå, det er fordi de skal... Passe os. Ja, okay. Sådan en, okay. Yes, færdig. Jeg skruer lidt nok for lyden her. Ja, det var noget af det første jeg gjorde. Jeg skulle bare have den... ...lyden helt i bund. Hvor kommer de fra til gengæld? Jeg tror de kommer op fra G eller sådan noget. Eller ude fra vandet af, eller et eller andet. Hey, de kommer, og der kommer nogen her. Ved A, er de? Der er nogen her. Ja. Jeg fik en. Nice. Op. Nej, der er bade. Jo, det var hurtigt. Oh no. Kom så. Pantleon. Nej, hvorfor løber du væk fra mig? Jeg kan ikke se en skid. Nej, kom nu her. Ej, din wanker. Så løber de bare væk. De kommer væk. Kommer ud fra vand af. Ja, okay. Med flyver og sådan noget, god løg. Okay, jeg spawner væk. Så jeg ikke kan få ud af det. Jeg kan ikke se nogen. Hvad fanden er min kigger, den der? Åh gud. A og B. Det er nok dem, de primært kommer på nu. Ja, jeg prøver lige at sætte den her spot nu. Bare langsomt rundt med den fucking kigger. Fanden skete der nu? Åh nej. Der kommer en tank med ham.
12. Åh, nu kommer der tanks på af, alt muligt lort. Ja. Kom nu. Gunneren er død, mega. Oh god. Au. Jeg er da godt nok også lige snippet der til den store gruppe. Nej, hvorfor løber du væk fra mig, menneske? Du står lige bag ved mig. Jeg er på bedre flyver. Jeg aner engang, hvor der er nogen squattet hen. Fuck. Du der. Ja. Og du er recon nu. Ja. Ja, der skulle sådan set være nogen her. Så rejser du dig utroligt, skal jeg sige før. Fuck, hvor er han af? Så jeg kan få ham af fuckface, det kunne jeg ikke. Så døde jeg i stedet for. Ja. Jeg er sniper lige nu i hvert fald, Teddy. Se om jeg bliver ved med at være det, men der kommer en løbende over mod dig, lige på den anden side af barrieren. Åh, okay. Ja. Der var også en tank. Ja, men jeg skulle skyde tanken i siden. Ja. Nå, de er begge to i en tank. Det er altså ikke det der med at stå i en tank. Spawner over på D. Spawner på tanken. Okay. Ikke se en skid. Fuck dem. Ud af det lort. Der er allerede presence her på dag. Fuck mig, man. Fuck, man. Åh, jeg havde tænkt. Ah, fuck. Hvor spawner du henne på D? Ja. Jeg tager B. Super. Bare for alle kan jeg tænke, så kan jeg lige spotte nogle fuckers. Jeg kan slet ikke finde ud af, hvor meget bullet drop der er. Jeg kan slet ikke... Oh fuck! Så bliver jeg lige nakket af sådan en carbine. Lime tree. Det siger mig ikke lige noget. Umiddelbart. Teddy. Så kunne man spawn på en tank. Det havde man så ikke lyst til. Spawner heroppe i stedet for. Oh fuck! Ej! Okay. Jamen, jeg er spawnet lige op i hovedet på en. Eller lige to. I hovedet på to. Jeg fik den ene med pistolen, men det... Nummer to fik så meget i stedet for. Ej, så står der to. Tre gutter lige ved siden af mig, der ikke kan... rest mig. Skal du bare spawne på mig, hvis der? Ja, det gør jeg så. Vi holder B sådan rigtigt. Der er masser af mennesker her. Så jeg skyder efter. Spawner på dig. Oh fuck. Åh, godt brug noget ammo, som man siger. Ej, det er slet ikke sådan noget af de der medic-stationer og armor-stationer og sådan noget. Jeg er slet ikke. Det er noget af det, altså. Ah, nu døde jeg. Fuck, hvor er du henne? Lige nu du kommer rundt, der kommer to, du skal ikke prøve. Skud en granat først, sådan der. Jeg fik ham, mand! Jeg spawner på dig, jeg har din ryg. Så. Tank, oh no. Ja, det er det. Håber du nåede væk. Yeah. Der er rigtig mange her nu. Den er helt rød. Ja. Helt rød lige nu. Der kommer en tankbass. Ups.
Kommer flere tanks. Nej. Oh. Fik ham. Færdig. Fik ham. Prøv lige at rest dig. Nu ser jeg, om jeg overlever så længe. Det gør jeg ikke. Pis. Ja, det var ikke godt. Vi skal lige finde et eller andet sted, hvor vi kan... Stod det meget godt der. Ja. Pis. Der er en på vej op til B fra spottet. Ja. Spawn ja, på ham. Ja. Åh, jeg kan godt bruge et res, hvis der er en i nærheden. Jo, jeg er der. Ja. Du står også lige i krydsilden. Ja, jeg gør. Ja, jeg blev reset af en i hvert fald. Det var mig. Ja, okay. Åh! Oh. Åh, fuck, det er en tank, man. Ja. Jesus Christ, altså. Skal jeg da på ingen måde lege med? Jeg fik den. Nice. Good work. Der er ammo crate over modsat medic. Jeg kommer. Ej, jeg er ikke død. Jeg smider en ild bag dig. Ej, der kommer nogen. Hvorfor kan jeg ikke få lov at samle en? Ah, det er fordi den er i gang med her. Ja, der er rødt, så der er stadig nogen her et eller andet sted. Op. Shit. Hvor kæft, vi står godt herinde, mand. Åh, oh, oh, jeg blev skudt. Ja. Jeg er der. Måske. Jeg kan ikke tåle at blive ramt til gengæld, for jeg er lige på grænsen til at dykke sig. Op, oh, fuck, der står en lige for den anden. Ja. Jeg venter lige lidt. Ja. Okay. Ja, han står om bag ved derovre, ved præsendingen lige rundt om det næste hjørne, så... Oh, ja. Kommer der en op på toppen også? Jeg bliver lige så meget. Hvor kæft, jeg mister det hele nu. Dammit. Jeg tror lige, jeg spawner så med medic i stedet for. Jeg tager D, og så løber jeg hen mod B. Ja, jeg spawner også D. Der er også nogen her. Ja. Ja, vi kan godt prøve. Vi har flyver der. Så er det simpelthen, om vi kan komme over den bro der, det tvivler jeg slet på. Ah, kommer der en tank, man. Jeg tror ikke, du kan rest mig. Bare du ikke dør. Nu må jeg spawn på dig eller andet. Ja. Jeg er klar til at skyde på den tank. Ja, super. Jeg prøver lige at finde et eller andet. Ej, mand. Hvor fanden var han hen? Nå, han står helt deroppe. Ja, okay. Hvordan kan vi tage alle baser? I'm so down. Det ved jeg ikke helt. Jeg har overvejet, at jeg snart skal have gang i CDC igen. Se, hvornår det bliver. Det bliver en eller anden dag, hvor jeg bare trænger til bare at slappe af. Hvor er du henne? Jeg er lige bagved. Nej, det var ikke dig. Du var ikke nogen af de to der. Jeg spawner helt dernede, mand. Og lige jeg venter. Ja, jeg troede, at du var en af dem, der var spawner, så jeg spawnede bare oven i klump. Kommer vi på at spawne på A, hvis vi får der. Gør vi ikke, at spawne på C. Ej, så, hvordan er det, du sidder fast i dem, mand? Hvad sker der for dig? Forresten, du har spillertøjet, ikke? Jo. Skal jeg gå. Jeg kender lige til at snakke om, her går det sådan et dag. Jeg ved, om du egentlig havde spillertøjet. Lort, mand. Jeg håber, der er en, der kan... Jamen, jeg er der. Der kommer en hel masse omkring. Hvor er der? Åh, det var hurtigt, Resurrect. Nice. Ja, jamen, jeg er også med, ikke? Ah, nice. Åh, hvor nice. Ja.
Tænk, det er trængt, Peter. Det lyder som Peter skræk. Jeg ved ikke, om vi gider at prøve at tage den af der. Altså, vi skal jo have nogle baser i hvert fald. Men, der er godt nok noget kryds i det her, når man skal over her. Åh, der kommer en bil ud på venstre. Der er en tank ude til venstre også. Ja, jeg er lige i gang med at blæse et par stykker. To gange squad revive. Oh no! Shit, man. Så bliver jeg nej, så står det en af... Ej, jeg troede fucking, det var en af os, mand. Sker der? Ej, man kan ikke helt finde sted, du. Kom nu, kom nu. Tak. Nu dør. Det er vores teammate. Ja, pis. Ej, vi tager over det map her, mand. Var det sygt? Ja, det gør vi. G. G er vores håb. Vi er også lige ved at få A, altså. Goddammit. Ej, nu er der bare rocker langt fra alle steder. Ja, det bliver G. Ja. Og så kan den lige mindst ikke komme ud fra siden af. Kom nu. Hvorfor må vi ikke spawne på G? Sådan. God. Så løber mod E. Eller ikke. Der står en af... Er safe, soldat. F. Okay. Hvordan spotter man egentlig? Det er ikke cool mere. Nej, du kan ikke spotte. Det er kun scouten, der kan spotte. Så det er... Nej, lige her rundt om hjørnet. Han er død. Jeg er lige bagved dig. Ja. Vi har også vores squad med op. Oh fuck. Der går venstre. Kommer ind her. Ja. Oh fuck, der er en der står med en eller anden sniper lort derude. Ud mod G derude. Det går meget langsomt der. Kigger lige herude en gang. There we go. No no. Fuck, der var den igen. Den er super belastende der. Lige pas på, der står altså en herude bagved eller andet sted og skyder. Ja, jeg løber bare mod E. Ja. Kommer bagved. Ja. Nu tabte vi G. Ja. Kan du ikke forlade noget i 2 sekunder? Fuck! Ej, så bliver jeg skudt ned af sådan en fucking frag lort, mand. Hvorhenne? Hvor er det? Lige nede foran der, hvor vi løber op. Jeg står ligger lige her nede foran dig. Men det når du ikke. Der står en gut nede til højre. Nede til højre for ruinen løber venstre om bygningen nu. Ja. Jeg tør sgu ikke at hoppe ned. Ja. Jeg spawner på dig lige om det. Lige så snart jeg kan få lov. Hvis du kommer ud af combat, så kan jeg... Lige... Smider der en medpack der, sgu. Tak for det. Jeg ved, hvor der er en. Og det er lidt risky business. Tager chancen. Ja. Ja. Nå, vi er jo så færdige. Ej, vi taber med 22, mand. Ej. Var det grimt, altså. Det var svært at finde et punkt, der var rigtig godt til at snipe på. Fordi jeg kan slet ikke vurdere bullet drop på afstand. Med den riffle der. Ja. Det burde ellers have været det perfekte mode til at snipe i, kan man sige. Så jeg slet ikke, at det blev den bedste squad, er det der? Nej, det var i hvert fald ikke også. Det var det tæt på. Var det der? Vi havde de bedste to på serveren, det var der på vores squad.
Jeg var nummer 2, og ham der... Ja, det var du sgu da. Wow. Ja, det var på vores side i hvert fald, ikke? De har 3, der var bedre over på den anden hånd. Jamen, hvor fanden ser man det? Det kan man slet ikke se. Nej, ikke herfra, så det kunne, hvis man... Jo. Jamen, den sprang bare over det, agtigt. Nå, okay. Okay, nå, nu vil det kun også tog. Hvad er det her? Det var... Dominerer vi. Det er også det samme. Nå. Jeg tror bare, det er en ren conquest, hvor der ikke er nogen baser, der er taget. Ja, jeg prøver altså lige at gå og scout igen. Skal jeg sgu lige prøve? Jeg tager lige en tank, hvis jeg kan nå det. Ja. Jo, jeg får sgu fat i en. Så kan jeg sgu lige mad engang, og så kan jeg være din gørne. Okay, jeg har godt nok ikke tag overhovedet. Ej, det var godt nok lidt skidt, det der. Hov, kan du lige give mig lige 2 sekunder? Jeg skal lige ind for den rigtige sted, så jeg kommer her. Hvordan? Jeg har ikke noget på, bare så du ved. Hvad? Jeg kan ikke skyde noget. Nej, du er sådan lidt udsat i virkeligheden. Jeg sigter efter at køre folk over. Jeg kører mod B. Ja. Får vi lige capture her. Yes, lad os få nogle point. Det er godt, der ikke er team damage på. Nu kører vi sgu direkte til F. Skide godt. Vi kører lige lidt op. Så. Ja, lad os gøre det. Åh, der er en tank, der er en tank, der er en tank. Tank. Jeg kører ud, jeg kører totalt op. Jeg kan ikke engang se bunden. Der. Oh fuck. Ja. Døde du? Ja, der var en, der skød granat efter. Jeg spawner på dig, så snart jeg kan. Jeg kan spawne om 5 sekunder. Ja, vi er helt op nu. Capture. Ja. Jeg løber hen i medic til. Ja, jeg er med. Kunne i virkeligheden også godt løbe ind i det hus der. Der er jo ikke nogen gange fanden. Ej, hvorfor ikke bare ødelægge den? Den er en god idé. Der er nogle gutter herude bagved et eller andet sted. Jeg er lige blevet ramt 2 gange. Nej! Så kom ind i huset. Jamen, jeg ligger lige udenfor og... ude ved, hvad hedder den, ammo crate. Der kommer en fra den side af. Ja. Han er lige neden for hytten nu. Ja. Der er 2. Han løber videre. Der står stadigvæk en lige nede for trappen. Nu er jeg væk, så jeg kan ikke se, hvad der sker. Skal I se engang. Hvad fanden er han der? Jeg spawner på F, men jeg spawner udenfor. I sniper mode. Jeg går sgu ind i bygningen der igen. Helvede mand, jeg kan seriøst ikke gøre en skid. Kom nu. Ups. Du går ud af den dør nu, så det er totalt. Der er en lige ude foran dig, på vej ind ad døren. Ja, jeg har lige lukket der. Fuck! Nej. Jeg fik ham. Lækkert. Jeg fik spot assist. De smider granater her. Dammit. Ja, luk på den der, mand. Jeg har ikke noget liv, mand. Fuck. Luk døren! Ej, hvorfor er det ikke? Luk the fucking door, mand. Nej! Hvor fuck dumme, mand. Lukker de ikke den dør, altså? Det er et perfekt opsæt, eller setup, det der, man bare sidder derinde. Ja. De skal ind og smadrer dig. Men hvordan fanden var det, de fik den? Det forstår jeg simpelthen ikke. Jeg spawner omkring A, den er vi ved at miste nu, kan jeg sige. Jeg spawner også omkring A. Jeg spawner bare helt dumt omkring A. Objective Fox is now out.
savner mit spot flare, i stedet for at skal bruge den der klamme kikkert der. Ja. Jeg synes faktisk ikke, den er særlig her. Spot assist my ass, men jeg vil selv ikke gjort. Åh, jeg ramte faktisk en, det var der på den anden. Slet ikke godt nok til det her. Shit. Ja, dammit. Ja, hvornår kommer farming simulator, Teddy? Jeg kunne efter se. Kommer de efter se, eller hvad siger du? Nej, jeg går efter se. Ja, okay. Jeg er også. Jeg har sådan set fået. Også på vej derhen af. Arh, så fik han bare. Jeg ligger ind i gangen der, hvor jeg døde. Ellers tænker jeg ikke, der er rigtig nogen, der er tæt på mig. Der er flere. Ja, jeg kan slet ikke se dig. Jeg er ikke tæt nok på til at du dukker op på mit map. Ja, jeg kan godt se dig nu. Jeg lå dernede for enden, hvor du lige kigger. Jeg er spawnet på dig igen. Okay. Jeg tror, hvis vi prøver at holde C, der kommer nok konstant folk. Jeg tror, det er hurtigt, du kan regne med. Den modsatte gang. Den anden side bygning, der er nogen. Ja, det var mig nok. It's been on my way. Fuck mig, man. Det ligger dernede. Jeg fik en lige i bæret, mand. Lidt ærgerligt, jeg så lige skal dø selv. Sådan lidt. Så døde jeg kraften også, mand. Jeg fik lige et par stykker der. Se, tror jeg er den ude på. Ja, det jeg tror jeg også, at den er god. Spawner på dig nu. Ja. Jeg er tosset med at lukke dørene omkring mig. Ja. Jeg kan bare gå lige sådan lidt tryghed, ikke? Jo, jeg går lige... der er tank, inden. der er tank. Ja, tank grenade. Den er væk. Det er godt. Jeg er gået top. Ja. Ja, okay. Modsatte gang, vi snakker om før, der er de stadig. Ja. Der er... Fuck, man! 53! Der er mange i den gang der. De sidder 5-6 stykker, mand. Shit. Du er ikke i nærheden. Nej. Jeg er død. Jeg tror bare, jeg lige napser sådan en der, så... Jeg får lige en medic her. Perfekt. Jeg spawner derinde. Ja. Den gang der, det er altså en udfordring. Kan du hurtigt? For helvede, jeg har ikke tid til pjat der. Fik dem sgu. Ja. Jo. Og der er en level 2 medic, mand. Nu gør jeg altså lige de døre her. Det er helt tosset, mand. Så der er en, der åbner dem. Der er nu stået lukket, for helvede. Nej. Der er nu været lukket, mand. Fanden.
Det er dig. Det er mig. Jeg står og lukker. Nej, jeg lukkede den ene side, så kommer du og... Nu er de lukket begge to. Stop så. Åh, oh, gud. Jamen, jeg lukkede den ene side, så står du og åbner den anden. Hvad fanden laver du? Jamen, på min skærm, der lukkede jeg den sgu. Jeg er helt forvirret. Og vi har en tank udenfor. Ja. Ja, på sagen. I'm on it. Det var et rigtig dumt sted at stå det der, Thomas. Specielt når der er en tank. Giver det meget lidt mening. Åh, oh, småkage. Og i hvert fald et eller andet, der ramte den tank hårdt og brutalt. Døde den? Jeg kunne ikke lige se det. Jeg kan ikke engang se, om den er bare... Luk nu de døre, menneske. Den er der stadig, den er stadig live, stadig live. Hvilken side? Venstre. Venstre side? Ja. Fedt. Ej, jeg vil jo tør for kugler, mand. Fuck det, mand. Der løb sgu da lige en her, mand. Kom du hen, ikke? Har vi ammo crate på C eller noget? Jeg er ikke ved nok. Jeg har ikke fundet den endnu, hvis vi har, vil jeg sige. Åh, nej. Nu brænder jeg mig selv. Det er flot, Thomas. Jeg får kun 10 for resupply. Hvad fuck sker der for det? Resupply? Ja. Altså, når jeg kaster medics shit. Åh. Er det fucking belastende? Ja, ingen krudt og kugler. Det er belastende. Og oh, så er der action her i venstre igen. Højre gang, jeg kunne højre gang. Min gun tilbage. Åh, ja. Oh, der er tre herude i gangen, mand. Fuck mig! Jeg har hverken granater eller noget som helst. Nu ligger der også nogle helt nede fra den anden ende af gangen. Ja. Bag din ryg. Åh. Oh, jeg kan se tre i hvert fald. Jeg kan komme ind. Åh, oh, der er også en lige ved døren. Jeg bliver også bare liggende for, at jeg lige kan... Ja, den ene, der er også ved at blive racer ned den anden ende af gangen nu, der er, de er talstærk. Jeg prøver at spawne på dig. Så hurtigt som jeg kan. Kom on. Ja. Nå, nu er der noget ammo, ja, jeg kan ikke give dig ammo, måske ikke. Nå, du måske gået engineer nu, eller noget? Nej, jeg er medic. Jeg har været længe nu. Fuck! Oh, der, mange nu. Ja, der er rigtig mange ud dengang der. Der er stadig 4-5 stykker derude. Jeg fik lige en, og så døde jeg selv efter. Ja, jeg skal prøve se, om jeg kan nå at hjælpe dig. Ja, ja der, det, lad være med det. Der er stadig helt fyldt ud i gangen nu. Jeg har release. Jeg fik en derude. Spawner på dig, hvis jeg kan komme til det om et øjeblik. Den kom der. Ja. De står ikke kun i gang nu, de står også udenfor. Ja. Jeg fik en. Jeg går helt ned den anden ende gang. Oh my fucking god, mand. Åh, oh, de rushede der. Der er mange. Ja. Jeg tror ikke, du skal prøve på noget. Fuck! Ej, jeg troede, jeg fik den, mand. Pis. Mig i øret. Ej, jeg glemmer, jeg har den der granatlauncher, tænkte jeg. Åh oh, ja, det glemmer jeg da egentlig også. Jeg har ikke nogen granater, nej. Du har måske en granatlauncher. Altså min, den er godt nok sådan en let tøse udgave, for den skader ikke sådan voldsomt meget, men når de står i på den måde der, så er der alligevel spawner på dig nu. Fuck. Lad os komme tilbage ind til C her. Døde du? Nej, de er bare... Jeg var blevet overrasket over, hvor langt frem de egentlig var. Så releaser han. Møgsvin. Åh, jeg kunne godt bruge en... Ja. En healing pack. Oh. Ja, lige her på den anden side. Ja, I know. Jeg løber lige lidt frem og tilbage her, så man kan finde hul. Nej, pis. Jeg prøvede lige at lukke den ene dør for lige at skabe lidt cover for mig selv. Åh, jeg døde. Nå, ja, det er også. Var du død også? Ja. Ah, pis. Pisse af røvsnaps. Ah, 2-8, mand. Det må så være 2-9 nu. Satan.
Jeg tror, jeg spawner på A. Og så løber jeg op og flankerer til højre, fordi det virker som om, de skyder ned på os deroppe. Ja, jeg spawner på dig. Vi kan lige så godt prøve at følge sig. Fik du dem eller hvad? Fik en. Og de skyder ned på os heroppe fra. Ja. Jeg kan allerede se et par stykker. Fuck, ja. Der er et par stykker, Kom af fra. Ja. Så smed jeg en elf granat, så landte den på det der tag der, så ryger jeg den ikke igennem. Han var nederen. Jeg kastede også en granat, jeg fik så squat kill ud af det. Der er ikke lige nogen i nærheden. Jeg prøver det igen. Ja. Vi skal ikke have lov at stå deroppe og bøffe. Det må kunne lade sig gøre, det her. Det burde være muligt. Er det dig? Det var det. Jeg prøver at gå lidt mere tålmodigt frem nu. Ja. Fuck, der er en sniper. Ja. Ej, to snipers, jeg er faktisk. 83, man. Ej. Oh my god. Du døde også? Ja, ja. Efter de slår to og snipede derop, efter de fik dig, så blev jeg bøffet bagefter. Så. Jeg skifter lige våben en gang, hvis vi skal have fat i dem der. Prøv lige igen, skifter lige våben. Ja. Det er sådan lidt mere sniper-agtigt våben. Oh, der er nogen på depot. Ja. Ja, de er lige op over, Kast en granat. Gå venstre, Ja, jeg har død. Goody. Oh, der er flere over bakken der. Ja, jeg prøver lige at gå helt op. Irriterende! Out of range. Åh, der er snipers hen i døren, Ja. Jeg rusher den der bunker nu. Åh! Headshot, din lille skø. Åh! Oh, jeg er død. Nej! Det er dig, der er der. Ja. Jeg håbede lige, at jeg kunne... Nej, det er ikke mig, det er Instagø. Jeg tror, vi står godt deroppe, hvis vi skyder ned på C. Ja. Ej, kom nu tilbage, Instagø. Jeg er lige bagved dig. Nå, jeg spawner på dig. Lige en halv moment. Spotter lige ind i hytten, der kunne se en der. Fuck, det var godt nok skidt ramt, det der for en femmer. Fuck, det var det også. Jeg så bare parkeret bussen ind i den C der. Ja, det er. Fik jeg bare en sniper lige i hovedet, mand. Ja. Er du nær? Hvad for fanden vil du ikke revive, din idiot, mand? Sidder bare og trykker. Oh, hvor fuck er det henne? Ja. Er det nede langs bygningen, eller hvad? Jeg kan ikke se ham. Jeg har set ham nu. Han står lige nede bag vognen. Ej, så foran mig lige bag. Jeg ligger lige i skyttegraven herinde. Ja. Hvor står han henne? Årh, han skyder også der igen. Årh! Ah, fingeren er der mange af dem her. Skidt. Ja. Går tilbage til det gode gamle våben. Så kører jeg bare hårdt blandt til det. Vi kan spawne på en eller anden måske. Åh, han døde der. Ja. Spawne på igen. Og bare prøve at bevæge mig frem til at se, uden at blive... Bøffet ned. Ja. Au, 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 au. Hvordan var det ikke et hit, det der?
Der står en oppe i den rede, hvor vi selv lige var før. Ej, hop nu, menneske. Hvad er der med dig? Og så er der bare dømt fortifications i C nu. Er den helt grimme slags? Ja, den der C, den er altså tæt pakket. 92. Ned med dig. Ja, tak. Hvad? Nej. Nej. Hold op. 5-13, mand. Og du var der ellers, at de er på A nu, desværre. Jeg kom på D. Ja, jeg spawner på dig nu. Prøv at gå den vej rundt. Jeg tror, det er bedre end det. Jeg er i hvert fald tæt på C nu. Tæt er den, jeg har været længe. Ja. Uden at blive bøffet fra alle sider. Åh, der var lige en tripwire der. Ja. Ej, hold nu op med at sidde fast i alting. Jeg har faktisk fundet ud af, hvor den er henne, den der armor crate. Den er inde i C. Ikke i gangene, men inde i midten. Ja. Sådan, så er det C. Nice. Åh, han fik mig. Er du i nærheden? Ja, jeg var. Nej, det var insta-go. Fuck. Og du er helt modsat. Ja. Det skal du ikke satse det. Der er en medfærd, der er dig. Fuck. Nej, røv. Jeg er død. Jeg må lige være her, mand. Om det er insta-go der, så bliver jeg bøffet. Nå, jeg releaser bare og spawner på dig. Det nåede du så ikke. Nej. Nå, jeg blev revived. Nå, jeg spawner på Theranos. Han var lige udenfor, så. Jeg vil rigtig gerne op på toppen her. Hvad fanden vi har fået, se? Ja, vi har. Okay, jeg rundt og lukke der. Kan du se det for dig? Ja. Der er en tank på vej hernede af. Eller der er i hvert fald en tank ude bagved. Og vi har... Der er også en... Ah, den er død der. Det er skudt. De kommer. Hvorfra? Lige ud af gangen der, hvor døren er åben. Ah! Oh! Fik han dig også? Ja, det var så tæt på, jeg fik ham. Øv. Fik ham for 72 eller 76. Vores squad mate, han er så gået B. Spawner på dig. Oh fuck. Det skudt bagfra. Ah, det kunne jeg ikke nå. Pis. Ja, der var en af heroppe ved hytten, der var lige ved at... Bølge mig. Bølge mis. Is. Det var lidt fedt, hvis Daniel han nu lige... kiggede på mig. Åh, det er brugt. Ja. Spawner B, tror jeg. Så er vi godt nok på den nu. Ja. Kan se, hvis det er ingenting ramme, mand. Åh, den fik jeg der til gengæld.
Og vi er også mange nu. Er I på vej over til C, eller? Ja. Den er sgu tabt, den her. Ja, ja, det er den. 100. Nu kommer der også V1 rockets og sådan noget. Åh, helvede, mand. Nu var der ikke nogen der. Hjælp mig! Tak. Heldigvis en medic. En gavmild medic. Lige var klar. Hvorfor kunne jeg ikke få lov at sende den derovre? Hvad fanden laver den? Hvorfor fanden? Jeg har ikke flere skud igen, mand. Hvor er det? Det bliver en dyr dreng. Sluttede jeg som nummer 1. Det tror jeg nok, at jeg gjorde. Gør det da? Ja. Ja, i hvert fald på vores hold. Det var meget. Ej, 6 og 17, mand. Jeg har ikke rigtig tur inden med min skud her. Har ikke tur inden? Nej, det har jeg sgu. Jeg havde tur inden, inden du kom. Eller, det havde jeg så heller ikke, men der gik jeg mest det positive. Nå, jeg har fået klaret min recon basic training. Kunne jeg skulle prøve at noget support i stedet for. Support? Support. Der kan du også så kan du blive holdt til ilden med noget ammo. Ja. KE7. Customize. Okay, den 20. november, så kommer der farming. Okay, den har vi da prøvet nogle gange. Nå, jeg kører support. Ja. Jeg kan så stå her og vente. Jeg prøver at se, om jeg kan få fat i en vogn. Ja. Det kunne jeg godt, tror jeg. Det kunne jeg ikke. Jo. Det kan blive kørt over af min teammate. Hvad fanden foregår der? Er du med? Nå, nu sidder jeg altså i vogn. Jamen, jeg sidder også med. Jamen, jeg kunne fandme herinde. Så hopper han ud. Ja, okay. Så kører han herover for at holde ud. Ja. Og vi er ikke i den samme. Jo, vi er. Samme squad. Nej. Eller hvad tænker du? Ja, ja, vi er i samme squad, men vi er ikke samme sted. Åh, gud. Du er da komplet håbløs, menneske. Det kan jeg da ikke holde ud af der. Hvad skal vi tage? Jeg er lige ved at nappe C nu. On my way. Eller, der er nogen her i hvert fald af en eller anden art, ikke? Så det kan godt være, det bliver lidt anstrengt. Tag det. Jeg kan så overhovedet ikke se nogen. Men der må være nogen her et eller andet sted. Fuck mig, mand! Det hele bliver bare sprunget i luften, mand. Jesus fucking Christ. Jesus. Er du død? Nej, nej, jeg lever. Oh god, nu er jeg død. Jeg ligger inde i et af husene herovre. Der er en herinde, sammen med mig, jeg tænker. Åh, smuk af. Er du død? Jeg skal ikke ligge her og vente. Der var lige rigtig action der. Der var vores sniper body der. Det kan faktisk godt være, at vi skal spawne på ham. Ja, det tænker jeg også. Jafra. Det synes jeg. Så lad os nappe det her. Åh, der er en helt op top.
Ja. Jeg gemmer mig lige der, ikke? Nå, fuck mig. Nej! Fuck, ligger han hen? Jeg var inde ved vandet. Det, jeg tror, det var et sniperskud, der fik mig. Jeg tror ikke på, at han er sniper, han der ligger der. Du må prøve at holde dig lige så længe på kant, som jeg ser, ikke? Ja, ja, ja. Så han er på højre side af vognen om. Og så er der en lige oppe i top. Ej, det var last minute. Revive. Det var der er en lige her bag ved mig. Åh, nej, nej. Forpulet lortesvin. Hallo? Hvad er det? Øj! Åh, oh, yes. Oh, shit. Det er Russia. Kraft af den. Ja. Good. Jeg releaser... Hvad står på mig? Åh, oh, ja. Det er så irriterende, det der, man bare gerne vil hjælpe for. Ja. Jeg spawner på Jaffro igen, der. Ja, okay. Så flyder jeg bare ud. Jeg nåede ellers helt op. Fuck, ej. Jeg er død ind i alle ved børn i Bullerby byen. Pis. Vågner på vores vort. Han er også ret tæt på. Ja. Men lige så var. Ja, spawner på dig lige om et øjeblik. Og du skulle have en sniper et eller andet sted for. Ja, han sidder oppe i toppen der. Åh. Det var et ubehageligt sted, jeg står der. Jeg spawner på dig nu. Jeg skulle lige, du skulle lige i sikkerhed der. Jeg skulle ikke lige spawne midt ud ind til. Åh, der er også over til højre side, højre side. Ej, hvor det sygt, mand. Skulle da imponere. Åh, det er bare bøffet, mand. Sniper. Det er så lort. Oh my god. Jeg skulle da imponerende, men jeg kan dårligt over at spawne før, så bliver jeg sult i smadret, altså. Ja. Hvor du bare bliver direkt på. Jeg siger til, at jeg var deroppe. Ja, du var helt oppe. Skulle jeg revive ham der, altså. Åh, jeg fik ikke noget over til det der. Fuck mig, man! I! Jeg fucking hader, at prone, det skal være på en separat knap i år. Man kan ikke lave sådan en toggle-løsning med... med crouching. Super fucking nederen. Simpelthen for irriterende. Åh, ned ved vandet, ned ved vandet. Ja. Han er død, han er død. Okay, super. Her, frisk ammunition! Der er flere nede ved vandet. Der er spawn på. Spawn på dig måske? Ja, det står rigtig godt der. Åh, jeg skal bare... Ja, nu er lige for at lukke vandet af i hvert fald. Det er opfra. Der er stadig presence. Det er opfra. Jeg tager stigen op. Ja. Jeg tager løbevejen. Jeg tager teammate. Come on, come on. Skal ikke tage så lang tid. Come on. Ja, ja. Nej. Ah, så ligger han lige der, mand. Hvad? Det er sindssygt, jeg ikke ser ham, altså. Ej, det er nogle snode gange, det her. Så medic, kom så medic. Lækker. Åh ja, okay. Animationen kastede mig ud over kanten. Ja, det har jeg prøvet før, det der den bliver revivet, så bliver man bare flyttet 20 meter. Eller sådan. Fuck, mand. Det bliver jeg nødt til lige at gemme det der, det var simpelthen klart bug. Jamen, der var kommet helt over til B. Helt pas. Kom rundt om hjørnet her over mod B. Ja, der kommer også en, der er helt vildt mange over på D. Jeg prøver lige at circle back her. De må være ovenpå. Fuck er de henne, mand? De må være ovenpå eller sådan.
kommer tilbage til det. Ja, jeg fik en der, en mere. To mere. Og den ene var en medic. Fuck. Han løber ned mod jer nu, på højre side, højre side. Kommer en mere højre, og så kommer den sidste venstre. I'm dead. Spawn up live, hvis jeg kan få lov. Det er godt, ja. Oh, højre side. Ja, pretty. Jeg sidder inde lige på kanten. Ja. Jeg har ikke noget selfie tilbage. Nem din munition her. Får jeg ikke nogen granater, når du smider dit... Får du ikke nogen granater? Nej, det kan godt være, det ikke var ammo, jeg fik. Jo, jeg har lige smidt ammo til dig. Oh, fuck, der er mange hernede. Der er mange hernede, siger du bare. Ja, det er derfor, jeg godt ville have haft en granat. Ja. Åh, oh, trods at jeg skyder ham først, så får han mig. Åh, hvor irriterende. Bare totalt alene. Og der er mange. Ja, de kom bare vælten op, det var... B har vi også mistet. Det var også bare fordi, jeg prøvede at ville smide en granat. Se. Ja. Så kan vi komme ind fra kanten af, måske. Ja, over til D. Ja. Her, munition for dig. Munition, her. Das Ziel dort. Nehmen Sie sein. Jeg bliver skudt. Oh. Ja, ja, ja. Over fra modsat højre eller sted pakker. Ej mand, de sad i to etager og skød. Fuck mand. Jeg blev også nakket. Der er ikke spawn på Jagger, han løber væk. Pisse også, mand. Så ser jeg så løbe mod højre måske. Ja, der spawner på højre. Der røger på de der sniper der. Kan jeg komme ind i den? Jeg har munition for dig. Nå, jeg er 60 meter bagved dig. Jeg er på vej. Erober das Ziel dort, macht schon. Hier, munition. Der er sådan noget løbetur der. Ja, der er vist ikke rigtig nogen. Der er nogen nu. Ja, men jeg er ovenpå første sal. Ja, de er herovre bag ved andet hus. Der er en sniper i hvert fald, og en mere. Is, mig i øret. Jeg fik en. Ja, jeg tror der er en mere. Og jeg er så fandt huset bare ned over mig. Fanden. Og hold der live, så spawner jeg nu. Totalt i stykker det hus der. Fuldstændig mand, det falder også bare ned lige bæret på mig. Jeg har fandme ikke siddet nogen gange op på første sal nu, så sidder de godt nok dumt. Jeg tror sgu ikke der er nogen. Ej, det er perfekt det her. Så har vi også adgang til B. Ja. Jeg kommer ud af huset nu. Prøv at løbe mod B. Her er en vissel munition. Der er en bunker herovre. Godt, vi lige skulle tjekke der først. Ja, så spændende. Jeg tror, jeg bruger den, indtil vi lige har ro på. Smider lige noget. Op, det er jeg her. Der er nogen her på. Der er også nogle stykker herovre ved A her. Jeg fik lige en. Oh, fuck. Bliver lige i to sekunder. Oh, der er flere overvej. De er inde i hytten. Den hytte, der er smadret? Nej, den anden. Jeg fik en. Var der en mere? Ja, jeg har også noget. Super. Jeg kan ikke finde den flere. Nej, super. Han er nede, lige nede for trappen.
Fik du ham? Ja, jeg tror, jeg får ham på ild, måske. Nej, ja, jeg fik ham på ild. Nice. Den der ildgranat der, den er altså effektiv. Bare sådan en... Ja. Ja. Sådan for den frækgranat der. Der er stadig nogen her. Og vi skulle fokusere på holdet af i stedet for at skifte. Ja, tænker jeg. Jeg lukker hoveddøren. Ja. Fuck dig, Kelly. Sådan. Det var også uhøfligt sagt. Ja, så racer han. Så der er noget, jeg kan få noget til daglig bonus for at lave nogle fortifications. Jeg kan lige så godt lige lave det. Hvad er de der fortifications? Hvad er de der fortifications? Det er bare det der med, at du bygger sandbags og sådan noget. Er det noget, alle kan? Eller? Ja. Du skal bare trykke T. Så er der nogle ting, der er specielle kun til support, tror jeg. Okay. Kan jeg ikke. Det var sjovt, den viste ellers lige, du manglede ammo, men nu vil den ikke aflevere. Nå, jeg sætter den lige til defender. Og ja, så er der bare lavet maskingevær reddet her nu. Fordi den er blevet beskyttet. Der er bare totalt dårlig udsyn til gengæld for de her, synes jeg. Og dog. Helt optimalt, det her fortifications fis, ja. Man kan ikke se noget. Ej. Ja, kan man skyde efter, mand. Man kan se noget som helst. En lille smule. Ja, du skal sigte med højre musseknap, så kan du... Er der lidt bedre, men det er ikke... Rammer ikke en skid på den afstand her. Altså, jeg fik en før, men det var fordi, han stod meget stille. Jeg fik også en. Wow. Hey, woohoo. Ah, det klør på knæet. Jo. Åh. Byder sgu ikke igen. Der er nogen, der er nogen her på rigtig... Ud bagvæg, ud bagvæg. Jeg slipper. Jeg går ind i huset. De er over bag ved vores... bag huset. Jeg fik en. Fik også en. Der er en mere. Over ved ammo. Derovre af. Og du løber over ved huset nu. Ja, jeg har set dig. Han er løbet ind i huset. Nej. Han løbet ovenpå. Jeg tror, der er en mere her. Ah, jeg fik ham ikke. Nej. Fuck. Han er ovenpå. Nej. Hvad, har jeg ikke nogen... Ej, jeg har ikke nogen granat. Den er super belastende. De to deroppe nu. Ja. Står ind i vinduet. Åh, så havde han sat stik i dynamite. Ja, det havde jeg så af gode grunde ikke lige set. Pisse også. Nå, jeg spawner hurtigt på B. Inden vi taber den. Wow, really? Jeg spawnede på B også. Åh, ja, okay. Det kan man selvfølgelig også sige, at ja. Åh, hvad sker der for det der eksplosion? Fik en. Ja. Vi skal op på 45.000 som squad, så kan jeg snakke sådan en rerun ting. Fuck, man. Der er en, der løber nedenom. Og mod vores squad place. Ja. Han er helt om bagved nu. Fuck. Nej. Fanden er han hen? Fuck it. Jeg spawner lige på ham der Jaffro. Wow, det var en dum idé. Det var en rigtig dum idé. Åbenbart. Her, munition! Helvede, så tabte jeg igen, mand. Det går pænt stærkt.
nej, hvor? Ah, du har en rundt bag ved højen, din lille satan. Åh, hvor hurtigt arbejde det der. Tak skal I have. Og man bare skulle løbe mod af, så lad den tank stå. Nej, jeg løber lige over mod F en gang, altså. Ej, come on, mand. De to. Tag den nu for helvede. Hvor skal I være, altså? Hey, ham der Jairo der, han gider jeg bare ikke sådan en sniper-ting, der. Gider jeg ikke spawn på. We are nearly beaten. Ja. Ja, ja. Kan man så sige. Jeg kan ikke fandme egentlig kunne have gjort anderledes. Ej, hvor er det irriterende, at jeg ikke kan gå prone på den knap der. Det pisser mig af, at det skal være to forskellige knapper. Ja. Jeg løber mod B, men neden under. Ja, jeg prøver at se, om jeg kan nå dig, uden at blive skudt. Hvor står jeg nede på kravle op ad stigen? Det er mig. Okay, det gør du også. Ja, men der er en endnu længere inde mod B, der er kravlet ovenpå. Ah, okay. Shit, man. Chok effekt. Jeg kravler op dem. Sådan, du er B. I gæt, det sikkert hjælper en snot, men... Jeg er lige bag dig. Gå nu videre. Hvor var ikke nogen her? Næh, der var en, der... Altså, jeg kan ikke se ham. Hvor er det? Ja. Okay. Hvor fanden er jeg ved at dø? Åh, oh, der er jeg herovre til højre. Jeg kan slet ikke få det der V1 Rocket til at virke, den er fucker fuldstændig nok, eller? Okay. Det er sådan underligt, fordi jeg kan fyre den af, men så er det som om, når jeg så tager den op, så er halvdelen af skærmen der bare helt sort. Ja. I sådan en meget underlig formation. Jeg besluttede dig højt der. Væk to, faktisk. Hvad havde vi? Vi havde 43, ikke? Vi havde 45 på den der listen, men det er nok også med alle mulige bonuser og sådan noget, så det var... Men det var, ja, det var okay. Det var da en okay runde, det der. Jeg forstår ikke, vi tager så meget. Jeg synes virkelig, at jeg tager meget det spil her, det må jeg indre. Det er helt vildt. 17 og 9 er du. Det er så meget godt. Jeg nøjes med 12 og 9 mere beskedende. Næste punkt. Hvordan, vi skal tage en... skal vi tage en... et map med infantry only? Kan vi det? Ja, det kan vi godt. Skal vi lige prøve at sige quit, så? Ja. Vil lige prøve at quit med squat. Prøvede jeg. Og nu, du quittede, så squattede du. Ja. Ja. Jeg har ikke lige set den, nej. Nej, nej, ja, det var også bare lige sådan, det jeg opdagede den lige, som jeg hoppede ud. Så. Og jeg surprise, surprise, Tim kan spille i morgen. Det var vigtigt. Jeg er på centeren endnu, right? Ja. Hans søn skulle have spillet kamp, men den blev så aflyst. Så. Det er ganske fint for os. Ikke så godt for hans søn, kan man sige. Altså, så er det, nu er jeg så i gang med en af de der lange loading-tider, du snakkede om, ikke? Ja.
lange, lange loading-tider. Ja, den siger jo bare waiting for... Altså umiddelbart, så har jeg siger den ikke, at jeg har nogen... Nu prøver det igen. Kick from squad, okay. Ja, der er right hand. Jeg har accepteret den. Ja, jeg kan se dig. Ej. Vil du bare se? Er der ikke nogen assignments available at this time? What? Play. Multiplayer. Ej. Advanced search. Emotes. Domination. Åh, oh, det er længe siden, jeg har spillet Domination, mand. Åh, ja. Åh, oh, det går nice. Vi tager det der. Kommer du med der? Jeg har ikke fået noget endnu. Og der er simpelthen køber. Ja. Ja, den står, at der er game full in Q2. Ja, okay. Så det fungerer bedre. Nå, jeg har da fået... Jeg siger, der ikke er nogen som helst domination maps. Åh, oh, det er fordi, der ikke er plads på nogen af dem. For mig ikke have noget gå... Nå, sådan er der. Nej, måske ikke. Jeg er lidt spændt på, hvordan Anton han spiller. Jeg tror, han er vores akillesæl. Så det kan være... Han er ikke sådan skide god til at tænke basket. Han er meget... Vi skal have tal på, og det skal være sådan og sådan, og... Ej, vi skal bare have ham til at... Altså, hvis bare vi kan få ham til at fylde under kurven, og få nogle af de rebounds der, ikke? Altså, sidst fik vi jo slet ikke kørt vores... Okay, nu fik jeg så lige at vide, at du leavede squattet. Men jeg er så i gang med at loade et eller andet. Er du det? Et eller andet. Nu har jeg så fået en invite igen. Som jeg har accepteret. Fail to join session. Error code 0. Okay. Altså den viser, vi er i squad nu igen. Jeg prøver lige at tage en infantry focus. Ja. Så kan det være, at den finder noget til os. Det var. Der er sket der et eller andet i hvert fald. Ja. Så får vi sådan en team deathmatch eller sådan noget eller andet. Push the enemies back and destroy. Twisted. Ah, front lines, ja. Det... Okay, så. Okay, så. Okay, så. Så gør vi det. Jeg har faktisk lavet en pure rib protector. Nå, det har du. Og en athletic rebounder, eller omvendt, det kan jeg ikke huske. Den, der får Hall of Fame badges. Ja. Og så har jeg tænkt mig at lave en pure stretch også, og så de tre ved at spille lidt på career, så lige prøve at finde ud af, hvad der fungerer bedst. Ja. Det virker umiddelbart som om den der athletic rebounder, den er nasty. Ja. Det fungerer meget godt. Jeg er gået support. Jeg ved ikke, hvor jeg skal leve her lige nu. Ja, det er skrælling. C. Captain the objective C. Okay. Åh, ja, det var sgu da det, vi... Kan du huske, vi spillede det lidt i slutningen? Hvorfor kan jeg ikke sætte nogen objectives? Det er fordi, det er mig, der leader. What the fuck, man? What the fuck? Jamen, lad det, man. Der kommer en tank. Oh, nogen brænder. Hvorfor må jeg ikke... Åh, oh, nej. Åh, oh, jeg er hit. Jeg er hit. Jeg er down. Ja, ja, ja. Der er en i nærheden. Der. Han står lige ude foran. Granat eller et eller andet. Han hoppede ind. Han hoppede ind. Der er ikke mere. Ja. Jeg tæt på. Der gik lige lidt panik på drengen der. Ja, okay, jeg tror bare lige, jeg releaser. Jamen, jeg tror, vi får den. Der var en tank. Jeg fik skudt på den, men det var ikke noget. Må jeg ikke spawne på dig? Er det der, der er på broen? Nej, det er vores egen. Ja, det er vores. Så lad mig da spawne. Spawn på mig. Jamen, jeg prøver. Den siger, at spawn pointet ikke længere er gangbart. Det virker bare sådan lidt fjollet. Nå, jeg kan se, at du løber lige for... Åh, ja, smart. Slap af, mand. Jeg tror nok, det hus der, det gik i stykker. Det tror du snart. Åh, oh, nej, nej. Var det en, der rushede? Nå, han var bare lige bag ved huset. Åh, oh, der er en sniper ude på venstre side. Åh, oh, fik ham. Ja, der er en mere derovre. Der er en mere derovre. Nej.
Fik en. Åh, oh, der er en mere, en mere, en mere, en mere. Dybt over, dybt over. Åh, oh, jeg er bagved, bagved. En mere herovre, en mere herovre, to mere herovre, to mere herovre. Ja, fik den en. Det var lige rundt om hylden. Åh, de er mange. Kom op på den næste bygning. Fik med, det kan jeg ikke. Det er ikke sikker på, nogen fordel. Nej, det er, det er slet ikke godt der. Fuck, der er mange. Der står også en sniper, kunne jeg lige se. Men skal... Øj, der kommer vores tank. Nej! 25, hvor det fucking ringe, mand. Kom op. Åh, der sad en lige der, mand. Der stod vi ikke skide godt, det. Ej, det var ikke det bedste sted at blive stående i hvert fald. Det var det ikke. Vi har faktisk ikke rigtig noget andet sted at stå, kan jeg godt se. Nej. Vi skal den vej rundt. Og flank dem. Ja. Lad mig nu spawne. Spil. Ej. Så skal jeg starte hele om. Det var da utroligt at tage. Ja. Look alive, danger over there. Ammunition, have it. Der er en inde i huset, jeg ved. Det hus, der ikke er skudt i smadret. Han er done. Prøv lige at gå venstre. Følg efter vores tank. Ja, det er rigtigt. Og følg efter tanken, så vi kan forsvare den bare en lille smule. Oh. Fik hits på ham derovre. Prøv at brænde ham. Brænder ham, brænder ham, brænder ham. Yes, man. Jeg er inde i huset, jeg er inde i huset, jeg er inde i huset. Åh, ja. Oh, det blev så ødelagt der. Fuck. Fik en. Dø nu for helvede. Der er ikke ly nogen steder, altså. Hey. Det er bare intensivt, mand. Det her game mode, det er fuldstændig sindssygt. Sæt, jeg har kun 10 HP. Ja, her. Der er en tank. Oh, fuck. Jeg er enemy tank. Oh, yes. Åh, der er mange lige herude, mand. Var det sindssygt. Jeg fik tanken, vehicle strike. Nice. Ej, hvordan kunne jeg ikke ramme ham der og dræbe ham, altså? Jeg er der. Lækker, lækker. Åh, det er ikke. Kom, hvis jeg får lov. Ja. Der står... Jeg kan ikke... Jo, der står en inde i huset og kigger. Ja. Han løber ud mod den anden side nu. Der er ja, han løber lige ind i min. Ja. Han døde desværre ikke af det. Ja. Men der er en medic i nærheden, for ikke skal løbe. Nå. Ej, 10 meter, han kommer ikke. Spawner lige hurtigt på sengen. Fuck nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu! Hallo? Ja, man spawner hele tiden med den bro, ja. Ja. Ammunition, have it! Fik vi ved det? Jo. Jo, vi gjorde sgu. Nice. Nu havde jeg ikke lige til at komme. Nej, vi fik et meget godt push derovre, det gjorde vi her. Hvad skal jeg sige? Åh, oh. Oh, lige her. Bagved dig, bagved dig. Fuck! Ej. Og man, han poppede bare ud af ham, altså. Han poppede bare ud af ingenting, mand. Fuck, jeg fik et job. Der er en medic 10 meter, det ligner, ja, han kommer Roxian. Ud. Ja, Roxicon. Ej, tager han ikke dig? Nej. Han kan ikke se det lige, eller noget. Jeg tager. Ja. Det gør... Åh, jeg bliver skudt. Jeg tager det sgu lige. Tak til dig. Jeg satser. Åh, det var så tæt på. Åh, ja, det... Altså, jeg var jo nærmest oppe. Altså. Pis. Røb igen. Ja, jeg... Ah, hold nu op med at spawn helt deromme, mand. Simpelthen, så flabet. Er det træls? Man trykker C, man trykker ikke B. Nej, lige præcis. Jeg skal bare som vores frontline, den rykker sig, så lortet bliver bare fuldstændig smadret til ukendt. Op, op. Nej, hvor er det da knipt os af. Hvor blev du skudt fra? Om bag ved husene. Der sidder en oppe på toppen deroppe, og han blev headshotet. Åh, du er død. Never mind. Nu vil jeg se. Ja, vi skal lige hurtigt over. Retake, mand. Se, vi ikke har en tank. Det er lige at presse frem. Ja, det kunne have været rart. Åh, det klør.
Oh, de har til gengæld en tank. Fuck, mand. Hvordan var det lige den der mine, den ikke gjorde nogen skade? Uff. Jeg kan spawn på dig om 4. Jeg fik ikke vehicle, men jeg fik tank. Nice. Jeg er totalt lost, men jeg er midt ude i det hele. Nej, det er jeg også. Nej, jeg er lige nærmere. Jeg tror ikke, der er nogen grund til at krydse den vej her. Ja, der er jo. Der, på tværs. Der løber en på tværs til venstre. Han død. Ah, venstre. Ej, og så er der en, der skyder mig bagfra i stedet for. Ej! Hiss. Hvad er der holdt det lort her? Hvad er det? Vi fik den. Åh, der er mig bare helt dernede, mand. Hvad er det, jeg henter en tank til os? Skal jeg gå ind? Men jeg skal bare starte helt ned i spawn. Ja, jeg bliver heroppe og se om jeg kan nå over til B og lægge ind noget, der minder om pres. Åh, der er langt. Jeg kommer. Ja. On my way. Ej, hvor kunne jeg godt tænke mig, nogle af de der, dem der rent faktisk går sniper, de lige brugte den der kigger den lidt. Ammunition, gratis. Bare for at det gav mening, at de var scouts. Ja. Yeah. Jeg kommer over broen. Lækker. Åh, fuld skrald, man. Der kører bussen. Ja, der. Ude langs vandet. Ja, den vej kan jeg ikke. F3, jeg går lige op i top gunner. F3, kom nu for helvede. Fik ham. En med. Fik ham. Nej, en bærs. Jeg kan simpelthen ikke se, om han er ramt eller ej. Der er en derovre. Jeg har ham. Åh, jeg sidder fast i det. Jeg kan ingenting se. Jeg vil ikke køre den dårlige ting. Der er der ikke noget. Den er allerede gået i stykker, mand. Kan vi reparere den? Nej. Nå, nu kører den. Jeg kører nu. Den er sat fast. Nå, den beeper nu. Det gør den altså. Ja. Det kan være, vi kan reparere den med værktøjerne. Så er der slagte helt ved uro, mand. Ja, jeg fik ikke nogen. Go. Bare kig fremad. Der er masser frem. En lige frem. Ja, men der var, ja. Fik du nogen? Jeg fik en sådan. Fra 56. Nice. Ej, vi fik lige skubbet linjen lidt, ja. Der, tror jeg. Det værste er, at vi skal helt tilbage i spawn for at hente den tank der. Ja. Oh, ej, jeg er stadigvæk på den anden side af den der klamme bro, altså. Nu må du stoppe. Nu har vi fået B. Ja. Nu er helt nede ved A, mand. Var det fucking nice? Hjælp med den tank der. Ja, det, vi fik et meget godt push ud på højre side, det gjorde vi altså. Åh, højre side. Rundt af bygningen. Nej, en mere. To mere, faktisk. Er der en til, siger du? Jamen, jeg kan ikke se ham i hvert fald. Kommer tank til gengæld. Ja, det er lige meget. Bliv derinde. Jeg bliver der. Spawner på dig, hvis du lige forholder dig i sikkerhed. Eller? Ja. Spawn. Vi har en tank lige herude på vejen. Ja. Jeg har faktisk ikke synderligt meget lyst til at lege med. Oh, fuck! Hvordan var det, den ramte mig der? Jeg ligger oppe på første salen, hvis du kan. Åh. Hvordan fanden gik det til? Ja, det er død at tage. Hey Glass Joe! Jeg kan ikke komme derop. Så er det fordi han smadrede trappen så? Han har smadret trappen, ja. Han så. I'm just gonna bleed out. Spawner på dig, og nu! Ja, jeg går i bygningen. Det kan godt være lidt rester tilbage på B, men nu har vi da pushet.
Objective A lost. Hvad? Hvor det var? Au. Hvor blev du skudt fra? Jeg tror, det er nemmere at spørge, hvor jeg ikke blev skudt fra. Ah, okay. Fjernet. Ah, men det var et dumt rush, det der. De er slet ikke klar til at skubbe så hårdt på. Jeg henter sgu en tank. Jo. Jeg er ikke sikker på, at vi bare får den, men jeg henter sgu en. Så skal du nok tage den der gunner-position fra start af. Ja. Ja, det var også det, jeg prøvede på sidst, men det gik ikke så godt. Og vi er ved at få B til gengæld. Nej. For hvor fanden er B? Den der. Jeg falder lige lidt tilbage. Ja, jeg kommer over broen nu. Jeg tog vandvejen. Jeg kører forbi B nu. Ja, jeg er på vej op til dig. Jeg kan se dig nu. Og jeg kan se broen. Nå, får jeg lov at starte op, mon? Oh, der er en tank. Ja. Oh god. Gonna walk. Okay. Ich bin very dead, yes. Man er sådan en smule exposed deroppe. Jeg kan spawn tilbage på dig om 4 sekunder. Spawner nu. De hopper ud af tanken på den anden, bare lige så du ved. Ja, fint. Jeg hopper op i gunner seat. Oh. Fæk en. De flygter på tanken. Nej, der. Ja. Den er nede. Tanken er nede. Ja, lækker. Jeg er op igen nu. Jeg ryger lige forbi vejen her. Ind i huset. Ja, jeg fik en. Bakker lige tilbage. Gør frem igen. Der. Ah, det fik jeg sgu ikke. Jo, fik ham. Kille assist. Ah, nice. Kører lidt længere frem. Der er nogen inde i hytten herovre i hvert fald. Han er på venstre side af den venstre bygning. Ja, han hopper forbi der. Prøv at følge ham. Han er inde der ved hegnet. Det ved jeg. Fik suppression assist, så må det være dig, der nappede ham. Inde i det hus ser ham. Ja, jeg fik kældet. Nice. Der er en mere. Der er en mere. Skam. Fik ham. Skam. Nej, jeg er død. Modsat. Jamen, jeg er død. Jeg fik ham der skam. Nice. Jeg kan spawne om 7 sekunder. Jeg bliver skudt af en anden tank nu. Jeg trækker. Ja, lad os komme ned og så se, om vi ikke kan... okay. Jeg troede ikke, det var så dybt. den kommer jeg lige til at gemme den der. grineren. Nu venter jeg lige med at spawne, så kan du få lov at leve. Jeg vil lave det hårde arbejde. Tak skal du have. det gav rimelig godt. That was nice. Ja, det var en lækker run, det der. Vi er helt tilbage på benet. Vi var helt oppe og... Ja, det er derfor, jeg lader dig løbe. Ja, tak. Det er da sagt. Fandt mig en skun kammerat. Kammerat. jeg henter en tank mere. Ja, gør det. Det er sgu meget sjovt. Jeg bare lade være med at køde på det dybe, selvfølgelig. Ja, det virker sådan lidt fjollet. Men jeg er ret sikker på, at vi kan bruge vores redskaber til at... Det kan være. Til at reparere. Jeg prøver at lige gøre os lidt mere umage med det. Ja. Hvad er den der frontgunner? Det vil sige, at jeg skal have fronten til. Hvor du kan. Nej. Frontgunner, det er bare... Ja, frontgunneren, ja, så skal du have fronten til. Det er rigtigt. Okay, så skal jeg køre lidt mere taktisk. Du er lidt udsat i den der... Men okay. Ja, men den er effektiv nok, jo. Det er jo kun fordi, der var en sniper, der fik mig jo. Altså. Ja. Så kører bussen altså herovre. Ja, kom her. Så kører bussen. Kom nu, mand! Hvorfor kan jeg ikke få lov at gå ind nu? Er du inde? Jeg er inde. Jeg hopper op. Du må nok forvente heavy fight, man. Det var en. Jeg har skubbet hele lortet. Tank. Det skulle nok have været blevet noget. Bum, sagde det.
Det kunne jeg så ikke lige finde ud af. All that effort. Ja, nu kan vi det mindste spawn over til venstre, så vi skal løbe så langt. Spawn over til venstre? Ja, vi kan spawn på B, hedder den. Nå, ja. Kan du ikke løbe mere end over A-bro? Jeg er over broen her. Jeg går lige ned mod vandkanten. Jeg kan fornemme, de er lige her. Ja. Jeg er på den anden side af broen. Den der tank stadig lige. Ja, den er der. Åh nej! Hvorhen? Ah, fuck mig, man! Jeg tror faktisk, den eksploderer. Jeg fik smidt noget mine på den, men jeg er ikke sikker på, at jeg fik noget cred for det, faktisk. Jeg er lidt skuffet. Ret overbevist om, at jeg ikke kan tage chancen og heal dig der. Ah, jeg kan ikke se, om der... Altså, lige nu kan jeg faktisk ikke rigtig se nogen. Og vi har gutter inde. Du sidder bare mega udsat. Jamen, jeg er oppe på toppen den gang. Jeg bliver skudt bagfra. Jamen, jeg... Om jeg har nogen busbillet? Ej, jeg tror, jeg har en tankbillet i den her. Det er i hvert fald mig, der får lov at skyde. Jeg fandt tanken. Lækkert. Fuck, mand, jeg var... Så dør jeg bare, mand. Havde jeg lige haft et sekund med jer, så havde jeg kunne spawne på det. Fuck, mand. Åh, nej, nu mister vi af. Lidt nogle bælte der. Nej, det er også der får af. Ja, det er det faktisk. Jeg troede bare lige, vi var ved at miste. Vi er lige gode, vi er blå. Fuck dig. Den var rød før, mand. Ikke? Nu er jeg så flabet. Hvor er den tank henne? Jeg har ingenting set, så er der bare smoke, så slår over det. Sidder op på broen og skyder ned på os. Og ikke skal døgn. Go! Ja. Jeg er inde i huset. Ja. Der kommer en tank, der kommer en tank. Åh! Jeg er død. Oh. Der står også en i mellemgangen. Hvor er mellemgangen? Nå, der. Mellem husene. Ja. Lige der. Den mellemgang. Okay, jeg er der, jeg er der, jeg er der. Åh, oh. Nej! Ej, for der nåede jeg det ikke. Nej! Der stod en anden medic lige ved siden af jer også, var det ikke løgn. Nå, jeg spawnede med det samme på dig, det er fint. Ja. Hvor er den tank henne? Ja. Det er tæt der. Morgen, vi skal fucking have den, mand. Hvor fanden er de henne? Find en tank. Oh, vi fik den. Nice. Ja. Hey, der er en tank mere. Der røg jeg også der. Oh fuck mig, man. Jeg gider ikke dø, mand, fordi du står deroppe og camper din lille skø. Jeg kører toskærmsystem her, Teddy. Jeg har en stor tv-skærm til at se chatten på og sådan noget, fordi den er ikke så hurtig til opdatering som min proper gaming-skærm, som er helt oppe på 60 hertz. Ja. Bomber der, vi skal plante nu. 10, ja, jeg ved ikke, hvor meget vi kan, når... Nå, vi skal helt op og plante bomber. Ja, jeg ved ikke, hvorfor vi skal gå efter nu. Nej, det ved jeg sgu heller ikke. Fandt du af? Vi beder vel bare at følge en bombe, så. Ja. Beskyld den. Ja. Jeg kan ingenting se, jeg skyder mig. Ja, det er bare suppress fire lige nu. Ja, jeg kan ikke se. Ja. Så er det bare resupply til højre venstre. Den ene bombe, han er sådan rimelig godt lang her. Ej, ja, der står to derovre på højden derovre. Overlevede du, eller? Ja. Nej. Nej. Og der er ikke nogen i nærheden, jeg releaser mig. Det giver ikke nogen mening. Bare fulgte efter ham, der løb mod A. Ja, ham den yderste derovre, ja. Ja. Overvejet godt. Der, det var lidt håbløst. Og vi kan ikke spawne på bomberne. Så må vi... Hvordan fanden får vi så bomberne? Der spawner nye bomber. Man kan ikke bare... Det er, man skal hele vejen tilbage og hente dem hver gang. Ja, de er spawnet herovre. Ja, tager du en? Ja. Så, ja. Jeg er i hvert fald på vej efter den. Så kører vi bare rigtig yderligt mod, ikke? Jo, vi kører cirka så yderligt. Venstre. Ja. Kan du sætte sådan et attack point på A? Bare hvis der skulle være ekstra point i det.
Ja, du tænker meget på de pointe her. Jamen, jeg vil gerne have det. Jeg vil gerne level op for hende. Jeg vil level op, ikke? Jeg skal have mit WC, ikke? Eller... Hvad sagde du? Jeg skal have mit WC! Oh, de er nede til venstre. Nede, Ja. Helt nede langs. Bare kom. Jeg dækker dig. Jamen, jeg er død. Jeg er nede. Ja. Jeg kan ikke tænke på... I got you. Jeg har bum. Lækkert. Op, oh, der er stadig hernede. Han fik mig igen. Han kommer løvende op mod dig nu. Ej, det er løgn, mand. Jeg ved endda, han er der, altså. Ja. Du kan godt streame på en skærm, men så kan du ikke se din stream. Du kan ikke komme til at se chatten og sådan noget. Du bliver, så skal du have et eller andet device, en iPad eller et eller andet pis, du kan have det kørende på. Altså, kan du ikke. Jeg spawner på dig. Nu. Jeg tror, vi får A, måske. Altså, der er et kloaksystem, jeg ved ikke, hvor det leder her. Nu løber jeg sgu igen. Ja, jeg følger med. Ej, der kommer en. Hvor to. Der er en nede. Suppressing fire! Ammunition! Gratis! Hvis jeg så en til. Der er en oppe på top. Ja, jeg skal lige op og se, om jeg kan nå at nakke ham. For jeg så får ikke noget. Ja, men jeg tror, at han... Der er to. Ja, jeg har set. Ja. Jeg fik næsten den ene. Der var ikke så meget godt. Ja, vi har virkelig gået ned ad bakke efter, vi skulle op med de bomber der, må jeg nok sige. Prøv at altså lige se i stedet her. Altså, du kan godt bruge en anden computer, men så er det fordi, du har streamen op at køre. Jeg har jo bare OBS kørende på min skærm nummer 2, Teddy. Så jeg har slet ikke min stream op at køre på den måde, men jeg har bare OBS kørende på en anden skærm, og så min restream chat, der viser det. Vi er tæt på C i hvert fald. Ja, jeg er lige ved dig. Oh, han er så i hvert fald død. Ah, det er igen. Samme nu sidder med ild fast i det lort. Ah, pis, mand. Jeg har fået en. Lækkert. Squad kill assist. Come on. Du er med, ikke for helvede. Du er med, ikke. Hvor skal du hen? Tak. Ja. Nå. Lige med, ikke løber udenom dig, det er flot. Jamen, hvad snitter? Kommer han. Og nu tager han dig først. Nej, han løber bare videre, eller hvad? Jo, han tager selvfølgelig dig først. Og jeg når det. Wow. Jeg aner ikke, hvor jeg er henne, det er nogen, vi får til før. Og se jer der. Nej. Hvordan sker det lige, at jeg løber tør for ammo lige i den situation der? Jesus Christ. God. Thomas, hvad sker der for dit aim, altså? Ej, jeg fik to, og så er der bare en tredje, der står og pløjer mig ned. Nu får de kraftet med også en tank, mand. Wow. Det havde de da ikke behøvet. Nej, det havde de faktisk to ikke. To tanks. Vi er færdige. Vi har ikke flere reinforcements. Oh shit, hvordan kunne jeg ikke ramme den tank? Wow. Oh, nej. Nej, amen, altså, jeg skulle aldrig være spawnet på dig der. Det var bare kuglernes holdeplads, det der. Fuck mig. Wow. Okay, det er jo noget lort, det her, altså. Jeg skal lige finde mig et andet sted at spawne. Hvordan kan vi ikke? Vi har ingen tanks, og vi har ingenting. Ja, nej, vi har nada. Ej, hvor er det fucking belastende. Hvordan kan det være, at vi ikke har nogen tanks, og de har? Altså, det fatter jeg ikke. Nu er du squat lige der. Kan du bruge en eller anden våben eller noget, en raket? Hvordan gør man det? Så skal du holde B inde. Så skulle der gerne stå sådan et eller andet hold B for et eller andet, så kommer der sådan... Jeg har noget supply canister drop. Det er måske ikke lige nu. Hvorfor det? Nej. Det er jo, det lander jo nok der, hvor jeg kalder på det. Ja, det gør det nok. Use this ammunition! Du er langt foran nu, mand, det sker. Er du på vej over for at have en bombe eller noget? Jeg prøver at flanke af. Det kan lade sig gøre. Ej, der er meget... Lem. Det er bare bøffet, mand.
om der er a heavy contact, som man siger i military lingo. Jeg spawner bare, hvor langt jeg kan. Jeg tror ikke, du behøver at løbe meget længere end det der. Der står en der. Ja, jeg sunger godt, sunger godt. Kommer to. Nej, en til. Og lysmasken. Ja, jeg tror, han er død. Åh, nej! Ah. Så står han med sådan en klammer sniper. Fuck mig. Jeg fik en på ild. Altså, du kan se chatten via, altså hvis du ser selve streamen, altså via Twitch eller YouTube, eller hvad det nu gør. Fuck, nu kommer den bare bølgende tilbage lige bad på os, mand. Vi mister A nu her. Ja, lige præcis. Ja. Men vi har fået tank. Har vi det? Ja. Ja, det er der nogen, der bruger. Jo, no. Ja. Spawner på dig. Her, værsgo, skal du få ammunitioner? Ja. Kan bare over i det hus, det er hurtigst muligt, mand. Ja. Inden det bliver jævnet med jorden. De kommer tonsende nu. Spørgsmålet er bare for et hus, jeg skal stille mig. Ja. Jeg tænker lidt på laderen herovre. Ja. Så vi kan komme herop en gang. Ja, det hjælper selvfølgelig ikke så meget. Vi kan faktisk cap den herfra, ja. Er du også anden over? Ja. De har en tank, de har en tank, de har en tank. Ja. Ed. Ej! Ej, så står han lige nede foran mig, hvor er det fucking dumt, altså. Bliv derude hurtigt. Jeg spawner på dig om 4. En nu. Hvorfor må jeg ikke give dig noget ammo nu? Det var noget utroligt, jeg tager. Ej, så ligger han herovre. Han ligger lige herovre, der hvor jeg er død. Ligger inde i krogen. Ja. Så er den en lille... Der! Douchebag. Okay, han kunne så godt se mig, guys. Fucking douchebag. Kravler sindssygt langsomt, så ser han mig, det er imponerende. Ej, for han i nederen. Jo, vi har en tank. Jeg henter den. Ja, super. Bonus. Jeg spawner bare på dig med det samme. Nej, det, hvorfor bliver den ved med at sige, at jeg ikke kan få lov at spawne på dig? Det er simpelthen for dumt. Sådan. Og du er allerede i den nu? Ja. Ej, jeg satte sig sgu. Jeg kører fuld butik, mand. Jeg har sat mig op. Og ja. Er vi ude på skovvækst, eller hvad fuck sker der, mand? Jeg kan bare godt lide den der animation, hvor den bare træet bare følger med. Ja. Fløjer det er bare totalt nu. Broken, altså. Ja, det ser lidt fjort. Ja, okay. Okay. Det kunne vi sige. Godt lige, du lige prøver at fælde Yggdrasil, mand. Prøv at tage os lige over, kan du se? Jo, lad os lige... Der er en tank om på den anden side, i hvert fald jeg tror lige, jeg... en! To! Sniper. Jeg retter op. Vi går lige lidt halvår på her. Der er en der! Ja, prøv! Ned! Der er en mere, en mere. Ja. Han er nede. En mere. Ej! Jeg gemmer mig lige her, til du kommer tilbage. Ja, 10 sekunder. Jeg gemmer mig lige. 5, 4, 3, 2, 1. Så! Kraftedder og mame, du. Jeg er der. Der er nogen lige der. Ja, jeg skal lige op først. Jeg skal lige have lov til at sætte dem op. Hvor lige der? Hvordan er jeg rundt? Der, lige der, lige der. Hvor? Lige der. Nå, der. Ja, jeg ser ham nu, ser ham nu. Han er nede. Ja, flytter. Jeg går lige... Nej, det gør jeg ikke. Hvorfor? Det er sjovt, jeg kan slet ikke få den lov til at gøre det, jeg gerne vil, når jeg trykker på de der F-knapper der.
Der står en inde i huset. Hvilken er der? Det er lige foran der. Op, til op. Lige derovre også. Oh, lige fremme her. Op. Ja, han smider dynamit, den idiot. Oh, fuck. Jeg kører lige væk lidt dynamit der. Hey, der. Kør over. Der. Boom. Passenger assist, jeg er død. Jeg skal køre over. Det er bare, det er meget sjovt at sidde deroppe, ikke? Det er eddermame udsat. Jeg kan spawne om 6 sekunder. Jeg er tilbage. Sidder oppe i huset. Jeg bliver lige frontgunner her engang. Ja, jeg kører lige mod... Han er lige fremme her. Nej, jeg tror, han er død. Nej, det er ikke godt. Ja. Oh. Jeg kørte hen over ham. Ja, jeg fik lige pløjet ham lidt først, og så kværner du ham bare ned, man. Nice. Okay. Om ikke andet, så kører du meget spændende. Specielt for den her vinkel. Nej, lige der. Jeg kan slet ikke se ham. Skal jeg ikke ud på det dybe? Nej! For helvede, mand. Under broen, under broen, under broen. Nej, men jeg smed lige mere. Pis. Åh, der var en under broen. Ja. Der er en, der hoppede ud af tanken og kører ned under. Jeg ved ikke lige, hvor fanden du er henne. Og du er også død, sådan lige var. Ja, men jeg bliver genoplevet nu, så. Nå, så holder jeg... Ej, det er til for sent. Tanken, den virker sgu nu. Ja, du... Gør den det? Nå. Jeg kan spawn på dig en... Aaaaaah. Nej, jeg kunne godt have spawnet, ikke? Og tænkte, ah, det går galt, det. Åh, dammit, man. Hey, hvor vi bare er røget bagud, altså. Det er fuldstændig, man. Skal have 41.500 point, før jeg kan kalde på sådan en airstrike. Det er der. Ammunition, have it! For you, ammo! Det er simpelthen sindssygt, så meget vi har tabt det, lyder her. Ja. Vi havde... Wow, fuck! Oh, shit, man. Det tænker jeg nok. Ja, der er i hvert fald et eller andet, der skyder meget hårdt. Eller granater, eller hvad ja. Au! Helt ude venstre. Ja, jeg fik lige op V, så jeg skød et skud ad gang. Åh, gud. Det var så ikke særligt smart. Nej. Så tager det i hvert fald lang tid at dræbe dem, ikke? Bare en tank. Han er der, for ikke så langt. Nej, mand! Jeg var lige ved at få en, der er en medic, mand. Og så bliver jeg lige bøffet for siden. Pis. I'm fucking dying here! Medic! Han kommer over fra venstre, fra din venstre. Han er noget, han er noget. Pis. Ej, hvor er det sygt, mand. Ej, så er der en, der står i vejen for mig, altså. Puh, hvad er det for noget? Det er skidt det her, ikke? Vi bliver bare bøllet nu. Hårdt og brutalt, altså. Og nu er det altså dem, der skubber tilbage. Mm-hmm. Ej, hvor er det vildt, mand. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal reagere på det her. Ej, ja, vi var klar til at sætte bomber, mand. Og nu er vi bare presset så hårdt i bunden. Det var over til højre for dig, løber der en imellem bussen. Ja, ja. Møder ham lige med. Ja. Ej! Jeg fik ham, jeg fik ham. Lækkert. Tag sig lige hjem i vejen. Ja, lad os nu lige se. Jeg bliver blaffet her. Der løber også en. Der. Ej, lige fremme der. Ja. Ej, jeg kan ikke få ham. Der er to, der er to. Jeg kan slet ikke... Hvor den anden er død. Jeg fik en, ham nede ved vandkanten. Åh, oh, der er en mere, der er en mere, højre side, højre side. Åh, oh, flyt. Der står en tank på den bred der. Ja, okay. Jeg prøver lige at lægge stille. Det er i orden til, at vi snakkes, du. Så godt, ikke? Åh, oh, de kommer på venstre side nu. En hel masse. Ja, der... Ja, der var bare dø. Der var lige en, der hoppede ud af...
Der er en der. Fuck, så står han lige ved mig. Jeg lå ellers inde i buskasset, men det var åbenbart ikke nok. Ej, for det fuck. Ej, der er altså nogen, der er rigtig gode til at se det der. Jeg ved ikke, om det er min grafik, der er indstillet for lavt, men der kommer en tank. Ja, det gør det da også. Ammunition, take it! Hvad er deres tank af? Er den bare... Og der er en, der er helt ude bagved af tanken. Jeg ved ikke, om det er den, der flygter så meget. Oh fuck mig, mand! Så får jeg bare en bygning i hovedet, altså. Sker der? Nej. Nej. Ej. Jeg bliver lige her i det hus her, fedt. Hvor er du hen? Når er du der? Du har ikke brugt noget ammunition overhovedet. Jeg har ikke set nogen her skyde. Ikke sådan med sikkerhed. Jeg bøffede. Where are you? I am Ja. Jeg var der næsten. Jeg fik en, så døde jeg der. Jeg blev nødt til lige at prøve at rydde bag. Det gik ikke så godt. Ej, man. Jeg kan nå dig. Kan du? Hvis jeg tør. Spørgsmål. Ja. De var æder med min clutch, det der, mand. Jeg hopper altså ned i det vindue der. Ja. Jeg kan altså ikke reparere på den tank, der med værktøj, det siger jeg bare. Okay. Headshot, mand. Der skulle du ikke have kigget frem, din lille sol. Ej, så står der en mere, mand. Selvfølgelig står der en mere. Hvorfor skulle der ikke stå en mere? Der er... Ej, det duer ikke, det der. Jeg tror bare, jeg releaser. Hiss! Nej, øret, mand. Spawner på dig om nu. Du skyder for let. Jeg kan ikke resupply dig. Jeg kan blive sådan helt i tvivl, om det er ens egne, der gør det der, eller det er modstanderne nogle gange. Ja. Der står mange der. Kan du ikke komme hjælpe mig? Hvor er du hen? Ved du også? Ja, jeg er levende. Jeg er på vej. Der er helt vildt mange lige den vej, du krydser nu. Ej! Ja. Jeg er død. Jeg er ikke så god til det der med at bevæge mig og så at skyde samtidig. Det er meget underligt. Ej, mand. Men altså, hvis bare vi kan holde den væk fra vores 11 minutter, så vinder vi. Vi har trods alt været helt op ved deres bomber, så burde det være også, der er en fordel af den. Og så er den bare uafgjort, selvfølgelig. Så jeg ikke kunne sige. Hvor er du henne i verden, du laver? Jeg går og leger op. Nej, det var da et sikkert dumt sted at stå det der. Fuck. Her, ammunition. Wow, blev jeg lige bokset ind. Og det er dig. Det er mig, der leger Bob the Builder. Jeg synes, jeg er fan, man. Ej, der er bare geværild. På alles, mand. Bliver bøffet. Læg dig for helvede. Ja. Au. Ja, jeg blev snippet. Der var en medic lige siden af mig. Han har også gået Bob the Builder mode. Okay. Medic! Jeg er spawnet ned hos dig.
Hvordan det er. Så er vi fandme i gang her, mand. Nu er der fortress. Skal jeg lige se, om jeg ikke kan gøre et eller andet med den der prone ting for det der. Man bliver så skuffet, når de smadrer det på et skud med en lorteting. No. Så er det bare overstået, altså. Ja. Det er egentlig pænt. Prone der. Det skal simpelthen crouch toggle. Hvorfor er jeg været... Jeg bliver idiot af det her. Kommer en tank nu, og det er ikke vores. Vi siger det bare. Fedt. Det bliver også noget rod det her. Må jeg ikke slette den der? Jeg spawner på dig nu. Fuck, man. Helt op. Yeah. Ja, jeg står lige på dig. Som man siger. Og du ser lige sandsæk der, så der var det ikke. Jamen, det er smukt. Ja, så smadrede de det på 4 sekunder. Sjældent har noget været helt så smukt. Så lige, du står og siger, at du mangler ammo, men jeg kan ikke få lov at give dig noget. Men det er fordi, jeg koncentrerer mig om at bygge så meget nu, så jeg bruger ingen skud. Ja, men det er bare fjollet den, så siger du mangler ammo, ikke? Jo. Wow. Ja, det er fjollet. Ah! Okay. Kom nu op, når jeg bygger, altså. Der er bare mayhem ude på den anden side af den der brændende tank. Det er helt åndssvagt. Der burde være sådan en, sådan en regel. Hey, Helle. Helle, jeg bygger. Det er sådan et hvidt armbånd, man kan have på. Ja. Sanitetsarmbånd. Peace. Take this ammunition. Some ammo for you. Ah, hold nu op. Er I så langt ind i campen? Altså, der er en, der lige har skudt mig i spawnen. Ja, der var jeg. Det var bare imponerende. De står bare og hygger ind i huset nu. Oh my god, it's fucking annoying. Oh, jeg kan få en tank. Nice. Oh yeah. Jeg kører bussen, mand. Jeg havde så noget at revive. Hurtigt. Jeg er meget hurtig, det er det, de kalder mig. De kender mig fra ude i byen. Jeg går lige overflow her. Der kommer Stein. Ej, my f- oh my god, come on, man. Døde du? Ja, jeg spawner bare på dig. Jeg skal bare lige hurtigt bleed out. Nu owner vi 4 sekunder, så er der. Oh. Don't die. Okay. Jeg skal ind i en mur. Flot. Det er simpelthen så god. Jeg bliver altså lige nede, der er rigtig meget, så skal du bare have fronten af mod. Og så kan jeg ikke ramme dig. Nej, det er med på. Det er lidt svært at have front på dem lige nu. Ah, nu må du lige tage så. Oh. Ja, ind i bygningen. Ja. Ej, det kan jeg sgu ikke der. Jeg kan ikke arbejde med det her. Op med dig. Gå op med dig, når jeg sidder ind i forvejen. Ja, der går. Jeg sidder ind i forvejen. Yes. Der er en, der hopper op på muren. Jeg kan ikke se ham. Nu kan du gå ud. Han har hoppet ud igen. Ja. Ej! Se det, jeg hopper op, man, så bliver jeg skudt fra toppen af. Op i huset. Ja. Ej, var det dumt. Så fuck det op. Han står der stadigvæk. Jeg kan ikke ramme ham, mand. Så, det tror jeg så, du gjorde alligevel. Holy shmoly. Jeg kan spawn på dig, hvis du ikke brænder op. Døde tanken, så lige sådan, der dør bare hurtigt, mand, når først den her lækker. Pisse, mand. Morgen, mand. Men der er... Jeg kan ikke forholde mig til, at der ikke er noget, der hedder spawn her. Altså, sådan en safe haven. Det burde der være, ikke?
Der er en herovre, hvor jeg trykker Q nu. Til venstre for dig, over i væggen, om hjørnet der, han står og lurer. Der er to. Nej. Han står og lurer, ja. Ej, så kan jeg ikke få ham, fordi han kigger. Ej, jeg kan se over stenen og våbnet over stenen, men den vil ikke affyre over stenen. Han må tro det. Jeg sidder bare lige og venter på ham nu. Så han er død måske. Ja, det skulle sådan noget. Ej, en mere. Han død. Er du død? Ja. Der står en, der hvor jeg blev skudt fra. Den... Ah, du kan se de der over, det hus der. Jeg er ikke sikker på, at du kan få lov, men... Det er op til dig. I hvert fald kigge ind i det hus der, hvis det løber. Ja. Jeg var lige inde og kigge i det. Der var ikke nogen. Oh no. Ej, men der blev jo bare skudt rundt over det hele jo, altså. Ja. Har de tank, eller hvad sker der? Nej, de står med rocket launcher i det hus der, der står tre mennesker. Ja, slap af, mand, så vil jeg få væk i hovedet. Der er flere. Ja. Til venstre for. Ja, lige nu er jeg bare, ja, det var der. Survive mode. Fuldstændig bare sådan et løb. Jeg har en tank. Ja, spawner på dig. Det må jeg, om jeg kan blive bedre til at køre med front. Jamen, jeg hopper op, og så bare tager den stille og roligt fremad, så ser vi på det. Der er en lige der. Ja. Det var hegn. Der er to. Ja, det var en. Der er en til. Ja, jeg prøver. Der er en til. Jeg fik ham op til højre. Oh, fuck. Ej, så blev jeg snipet ned bagfra. Fucking god, altså. Så ligger der bare sådan lige op på den der gun der. Jeg kan spawne om 4. Spawner nu. Der lige foran os. Ja. Ej! Oh, der er en tank. Jamen, jeg blev sniped igen. Jeg skal lige flytte tank. Kører jagt er vores eneste tank. Ja. Kan jeg spawne om 1. Nu. Fuck, blev den af, mand. Hvad sker der? Så blev jeg høvlet ned af Lewis Gun. For satan, mand. De der tanks er ikke meget værd, når de er på. Nej. Ej, jeg er alt for sårbar, når man sidder deroppe. Det er fucked up, altså. Og de flanker også for sindssygt. Så jeg kan ikke engang få lov at spawne. Igen. Det er en lang minutter, det her. Spawner på dig, du lever med til gul. Ja, jeg prøver at holde mig levende. Level 7, man! Fuck dig, man! Dø nu for helvede. Her, ammunition! Er vi på vej til at få det nu? Nej, det var da fantastisk. Med 5 minutter tilbage her. Ja. Ah, men come on, mand. Forfra eller bagfra? Forfra. Den vej jeg løb. De ligger bare over det hele. Ja, det gør. Jeg prøver. Det skulle jeg ikke have gjort. Goddammit! Fuck, de løber lige forbi mig, altså. Det er... Imponerende så godt, de ligger skjult i det græs. Det er sådan, ikke... Kommer der kraftet med en tank. Vi run rocket. Nå, jeg skal lige have det. Irriterende, fordi man skal skyde den fra siden, for at det fungerer optimalt. Ja. Det er lidt svært. Får måske chancen nu. Ja. For helvede. Kan jeg få dig? Ja, det tror jeg godt, fordi vi har en tank, der... Nå, der var en rigtig medic der. Det var fint. Den er nede, den tank der. Ja, jeg tror.
fuck, der var mange mand. Kommer vandkanten, nede vandkanten. Kaster lige en granat over sig. Hvordan er du ikke død? Oh fuck! Jesus Christ, man! Shit, man, hvor var det? Oh fucking shot, man! Total intense scope af dem. Og så bliver jeg bare blæst på røven, man. Ej, og så bliver jeg skudt. Fordi jeg lige pludselig stiller mig op, man. Jeg kan nok godt nå dig, faktisk. Ja, jeg holder mig... Prøv at holde mig lige. You can do it, man. You can do it. Scoper, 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 scoper. Oh, der er masser ned omkring broen. Sniper og så helt balladen. Læg dig. Oh, you dead, son. Der lå ikke nogen mere. Okay. Pis. Pis. Oh, en mere. Ej, fuck. Ah, hvad sker der? Oh, jeg blev ramt af en V1. Jeg var ellers lige helt glad. Jeg fik lige headshot, og så... Så skal jeg love for, at jeg blev... Der er jo... Kommer de sgu rushende i den, de svin. Scoper, scoper, scoper. Oh fuck, han var tæt på ham der. Meget første sal tilbage der. Og dog. Yes. Enemy machine gunner, see him? Fuck mig, mand. Det kan sgu da lige der. Ingenting ramme, mand. What? Ah, okay. Know that we have lost objective dog. Åh, her. Ned med dig. Yes. Bøffet, mand. Der er altså nogen, der sidder på en snart og keder sig. Det er jo præcis. Nå, nu gider jeg ikke, like, Bob the Builder mere. Hvor snart jeg har rekonstrueret hele den by her. Yes, man, var det klart. Se, hvor flittig jeg har været. Nu har jeg snart genopbygget hele den side her. Oh, det er godt. Ej, fuck! Jeg er kraftet med sniper, mand. Jeg ligger lige ovenover dig på der. Ja. Nå. Nå. Så skulle der en tank. Ja. Kommer der endnu en gang en tank og smadrer mit livsværk? Åh, oh, dit store livsværk. Så den, Picasso bygger du nu af.
Ej, det er for sindssygt. Jeg lader nu være med at ødelægge det. Hver gang jeg bygger det op, mand. Jeg kan ikke rigtig afgøre, hvad der vinder og tager, hvordan her. Det må jeg nu. Jeg forstår ikke helt, hvad der foregår. Er det spørgsmålet, om nogen overhovedet vinder, når der ikke er nogen, der har ødelagt bomberne og sådan noget? Vi kom længere end dem, gjorde vi ikke det? Det gjorde vi jo, men God, man! Jeg ligger nede i hullet, hvordan kan du så ramme mig? Hvor er du henne? Ja, jeg er 80 meter væk fra dig eller sådan noget. Så jeg bliver der bare ud. Jeg spawner på dig om 3, 2, 1 og venter lige til du kommer om bagved her, tænker jeg. Går lige i gang med at spotte, så kommer der bare sådan en sandsækmur op foran. Jeg hygger mig lidt med det her. Det er faktisk meget sjovt. Jeg kan være effektiv, uden jeg er afhængig af, at jeg skyder nogen. Det er faktisk meget sjovt. Respekt. Jeg kan faktisk godt lide det her. Fuck, 95? Are you kidding me, game? Ja, ned med dig. Rammer med nogen. Ja, og så døde han ikke af det. Det var det værste af det hele. Pas på. Shit, man. Det er meget godt, at jeg byggede de der sandsække, der jeg kan stå på. Ja. Det lyder rigtig godt, der var det. Rigtig godt. Tak skal du have, min. okay, han var meget tæt på ham der. Nej, bagfra. Ja, han har noget at bøffe mig. Jeg havde lige taget mine spotter binoculars op, jo. Så er det rigtig svært at skyde. Hver gang jeg ser en sandsæk, så kommer der en eller anden idiot. Søvende rundt om hjørnet, mand. Men nu må jeg sætte min sandsæk i fred, mand. Prøv lige at se vores score. Det er faktisk utrolig vildt, så tæt de er på hinanden. hvad jeg så? Jeg klæder mig neutral. Ja. Fucking uafgjort, mand. Best mode. Demon, mand. Så nåede vi ikke længere, fordi vi fik jo ikke smadret nogen bombe. Så må det være derfor. Jeg troede ikke, man kunne spille uafgjort i det spil her. Det kunne godt. Det kunne godt. Nej, jeg har fået 2 gange grøn camo eller sådan noget til den der kæp eller kæv eller kæk 7 eller hvad. Jeg tror, jeg har fået sådan en hatchet som min melee weapon på support. Og en ny pistol. Nej. Nå. Skal du i seng, lille ven? Nej. Jeg tænkte bare på, om vi skulle forbedre vores record lidt. Nå, i 2K, eller? Om vi skulle tage et tema-change, ja. Ja, det kunne jeg godt. Ja, men der sidder nogen og watcher BF1-stream og rigtig gerne vil have, vi spiller det, så må I jo lige skrive. Ja, der var lige en, der var inde forbi, og Teddy, han er bounced i seng, så lige nu er der faktisk ikke nogen, så vi lukker bare sagen ned her. De her måneder, jeg skal lige herovre. Okay, så skal vi sidde op. Hvorfor er fanden? Ja, det er fordi, jeg har fået en invite for dig på et tidspunkt, så du popper den op. Nå, jamen, vi fik spillet lidt Battlefield. Jeg har stadigvæk en 6 timer tilbage cirka af min 10 timers trial. Se om jeg overgiver mig og køber deluxe udgaven, så jeg kan spille for den 15. Se om jeg gider. Fedt spil. Jeg synes faktisk, det fungerer væsentligt bedre end i betaen. Selvfølgelig lige nogle dumme glitches og sådan noget, men meget underholdende. Bestemt, selvom at vi ikke kan finde ud af at vinde. Men ja, der kommer nok et eller andet stream i morgen aften. Ved ikke helt, hvad det bliver endnu, men det må vi lige se på i løbet af dagen i morgen. Men vi ses derude.